til Vanvittig Verdenshistorie, podcasten, der gader dig rundt i historien med bind for øjnene. Det er muligvis... Det er meget dækkende. Mm. Også for øjnene, Også for øjnene. Ja. ja. Altså, vi er en form for sådan en... En form for, hvad man sige, en handicaphjælper igennem historien. Ja. Men en handicaphjælper, der ikke som sådan gør det, du har lyst til. Nej. Mest det mest til, hvad handicaphjælper har, en har lyst til. handicappet, der skal hjælpes. Ja, præcis. For vi også har en hjælper med fra kommunen. Ja, præcis, præcis. Mit navn er Alexander Janko, a.k.a. Bertolt Imbecile. Og jeg hedder som altid Peter Lede Lige præcis Og Dagens program er ikke bragt til at samarbejde med nogen Nej Det er bare os Det er det Og så er der en bog du kan købe Ja Ja for det første ja. Jamen vi har jo vores bog ja, den, den, er jo udkommet, den er udkommet Den er i fredags i yes. 1. december Og øh, Tak til alle jer der har forudbestilt den. På et nuværende tidspunkt hvor vi optager det her Så er der 600 der har forudbestilt den. Ja det er sådan lige rundt regnet ja. En tredje, to, tredje, fjerde Der er ja. bare Der lige er, er der Ja Ellers så, øh, så kan du købe den ind på Vanvittig hvis du går ind under www.vanvittigværnshistorie.dk Bo. Skal du, jeg måske lige sige. Jeg skulle lige sige, hvis du, hvis du kommer til at gå ind under by request to at købe 10 billetter i stedet for, vi bliver ikke sure som Ej, sådan. så kan du lige stemme som en bog. Der står nok lidt det samme på dem. Ja, du bliver gange. nok lidt skuffet over, at der ikke kommer en bog. Men, ja. altså. men øh, du kan gå derind og købe den. Den ja. kommer i nogle forskellige butikker også. Det, det er lidt komplisert. Det er noget med alt efter, at den kommer ind på en eller anden side, som er sådan noget... Så kan eh, de bestille form for der. eBay, for boghandlere, og så kan de så sidde der og bestille. Præcis. Jeg forstår det ikke helt. Nej, men, det... men hvis du ser ned i boghandleren, så er det altså ikke en tilfældighed, så står den der med vilje. Præcis, og hvis du så hvad man siger, ikke ser ned i boghandleren, så gå ind, og, og, altså, hvis, du, hvis du aldrig har, har pullet et Karen ja. move, så gør jeg det her. Ja. Yeah. Så bed om at snakke med the manager. Ja. Yeah. hvad fanden? I en i det. og sige, hvor fanden er drengene henne? Ja, præcis. The boys, altså. <laughs> yeah. Og det er ikke de boys derovre. Nej, Tim Vladimir's Kobo nummer 46. Det er ikke den boy. <laughs> Nej. Vi skal have den dejligste boy her i byen. Ja. Yeah. Peter Løde og Bertolt <laughs> Imbecile. Det må I ikke spørge om, fordi så får I en helt anden bog. Ja, yeah, ja. Yeah. Uh, præcis. Ja, så får I en Bertolt Brix. <laughs> <er> præcis. Gammel. <laughs> med Færfrandums fra, fra, fra ja. ja, roman, ja, præcis, præcis. Nå, jamen, Peter, prøv hør. Øh, ja, køb bogen, der, vi har også billetter Vi er på vej rundt ja. i Danmark øh, Bremen ja. udsolgt, ja. Herning Ikke udsolgt, Ringsted Slet ikke udsolgt, mm. men øh, vi satser på At, øh, at det ja. kommer til at gå amok Der er i hvert fald lige et par julegaver i det her der. 100... Og nu vi er vi i jul ja. Så øh, skal vi måske nævne grund til at vi ikke er sponsoreret I den her måned, det er fordi at vi øh, Har kastet os over et lille velgørende samarbejde ja. Vi øh, samler nemlig ind til julehjælp sammen med Rød Kors Øhm, det gør vi, ligesom sidste år. Ligesom sidste år. Ja. Øhm, og det hele det. Vi, vi har en livestream den har 15. december, hvor ja. vi laver vores uh, tradition, så er også der er Tossede Traditioner, som jo er blevet vores egen lille tossede tradition. Ja, tak. Der kommer vi til at samle uh, penge ind løbende. Men vi har altså sat indsamling i gang allerede nu. Ja. Så, uh, så du kan gå ind på vores sociale platform og finde et link til den her indsamling. Så håber vi, du har lyst til at hjælpe med at give børn den jul, som vi synes, de fortjener. Ja. Og vi smider selv... jeg vil sige, det er altså en rigtig god jul. Vi ja, synes, var, det, det er ikke sådan noget. <laughs> det sådan Nej. Nej, så kan du spise støv og få <laughs> et kul i julegave. Det er ikke sådan noget. Nej, det er ikke. Vi, vi satte sig ikke på, at det skal være altså, jul, som i London i 1860. Nej, det er, det er 2023 jul, vi godt kunne tænke os, og vi smider selv 5.000 i til at starte med. Mm. Så det skal ikke være sådan fat. Nej. Nej, men øhm, det er selvfølgelig rigtigt. Øh, det, er også, det er også vigtigt. Og vi kommer simpelthen til at lave et julestream. Det bliver... Jeg tror, det bliver den, vi, vi ligger stadigvæk og pusler, men jeg tror, det bliver den 15. december. Ja. Øhm, og indtil da, jamen så bliver det jo, øh, det, er vores, det er jo der, hvor vi juler helt ud. Yeah. Øh, og ellers så bliver det bare blandet øh, episoder, øh, ligesom I kender det. Ja. Yeah. Og øh, ja, vi skal jo til den. Det, det er mig, der vi. historien med, men først skal vi lige have noget øl Du skal kan vi. vælge. Vi har jo fan eller fancy. Øh, kan Chow. Ja. Yeah. Der har ligget på, øh, det, den hedder simpelthen øh, 50N4E, og det er simpelthen koordinater. Okay, ja, ligesom Elon Musk's søn. Ja, ja lige præcis. Og den er ikke opkaldt <laughs> efter ham. Nej, men det er simpelthen en øh, klassisk øh, gysk. Men den har så ligget, eller det er det faktisk, det er lambic, men den har ligget på øh, henholdsvis rom, cognac og masala-fad. Okay, kan du ikke lige se, hvad er forskellen på en gøs og en lambic? Fordi jeg synes okay. tit, det lyder som om, det er præcis det samme. Det er præcis det samme, men det er fordi lambic, det er, hvad kan man sige, øllet når at man har brygget det, det ligger på et fad ja. i et år, to, tre, fire, fem år. Okay. Det er lambic. Når man så blander fra forskellige årgange, så bliver det til gøs. Ah. Men fordi det her, det er så vidt, jeg ved, jo, men det er jo sikkert set den det er, det er to forskellige lambikker, der er blandet sammen, og så er de på, på et nyt fad. Så det er teknisk set lambik, men det er vel også lidt en gøs, fordi det er jo blandet. Okay, så det er ølens Voltron. Ja, lige præcis, Men det, er simpelthen, det er simpelthen, de smager af den fadkarakter, som de har ligget på. Okay. Så det, er sådan nødeagtigt, lidt karamelagtige noter. Meget skønt. Yummy. Og så har vi den her, som er, det jo det er fancy, det giver sig selv. Og så har vi, hvordan siger, ja, fan herover. den hedder Ride or Fly. Mother Buzzard. Okay. Og den er fra Beer Hive. Og den har og jeg fået. Den har simpelthen et billede af en lidt furry agtig drage, der flyver på en bi. Ja tak. Og den har jeg fået af. Eller Andreas, det der hedder en dragfair, hvis man spiller World of Warcraft. Lige ligesom præcis. Jeg, ja. Lige præcis. Og den har den har jeg fået af hvad hedder det? Andreas Eholm. Ja. Øh, Fast lytter og glade giver af mange bajere. Yeah. Øh, og det her, det er, så vidt jeg husker, <laughs> han, beers, yeah. præcis, han beskriver den som øh, noget af det vildeste, han har smagt, og det er ikke nødvendigvis en god ting. Det er nemlig en pastry sour med kirsebærpuré, blåbærpuré, salvie, mynte, honning og laktose. Oh, så så du får afsig-mavsig. Yes, så der er øh, lidt krudt til gaskammeret, som jeg plejer at sige. <laughs> en catchphrase, du har stjålet fra diverse kamp kampkommandører <laughs> fra førne. Ja tak. Ej, det, ej, okay, det er også en voldsom reference. Sorry. Ej, men nu, nu hvor det er lidt øh, koldt, så kan mig og min kone godt lige når vi skal sove, så lige, du ved, sådan ligge ekstra tæt. Måske nogle gange sådan ligge ind, og så, du ved, ligge op af hinanden, og ja. så øh, to dyner henover. Ja tak. Ja, der er den, der, der er den rigtig god. Det, så det er, og, du, og hun, er til, hun, er ude i aften, ja, hun så, hun, være, hun aften. får sådan en overraskelse. så jeg kan lige gå og ryste lidt med den her bagefter. Ja. Så vi skal smage på, skal øh, vi. Øh, vi skal smage på øh, Ride or Fly, Mother Buzzard. Mother Buzzard. Okay. Jeg har hørt, at den vist nok godt finde på at bruge over. Det gør den ikke. Jo, den bruger over. Den bruger sig jo meget over. Og, så, og jeg altså, kan jo sige, at det vi drikker i, det er, at vi drikker i Batman-kopper. Jeg er jo så heldig, at jeg har to Batman-kopper. Den ene er lidt mere fancy end den anden. Ja, jeg vil sige, altså Peter er jo en af de mennesker, lidt ligesom at øh, folk de godt kan finde på at stadigvæk opgøre deres formue i tøttelstykkummi, og ja. så er han jo en mand, der, der opgør sine materialistiske goder i henholdsvis Star Wars Lego ja. og Batman-kopper. De Batman-produkter. Præcis. Ja. ja, præcis. Ja. Batman-cookie jaw. Jeg er rig as fuck. Ja, det står, står deroppe. Jamen, hvis man vil, hvis man til, vil til batman -tea party så kan man komme hjem til mig præcis. De rocker en ond kop <laughs> ja, og en god kop. Jeg vil sige, at den ene af dem, det kum. er en, som min, øh, min kone har købt, som bare er en standard ja, hvid kop, som man kender den fra kontoret med Batman på. Og den her er en håndlaget Batman-kop. En keramik Batman-kop. <laughs> en Batman-kop, som øh, vi fik af min fætter og hans kæreste, som har fået en veninde, som har en Instagram-profil, hvor hun laver kopper, keramik, øh, keramik til simpelthen at, at, lave den her til vores øh, bryllup. Ja, det er så, øh, sindssygt det der. Så den er både fan og fancy. Ja, det er den faktisk. Ja. Og det her, det lugter fucking sindssygt. Det her, det lugter det lugter lidt af gløk. <laughs> det gør det faktisk. Der er ikke noget, noget kanel i, men det stinker af kanel. Jeg tror, det er salvin, og så den der sødme fra det der pyrer der er i. Nå, skål, min Skål. Nu citerer jeg det i et dybværet klip, ikke? Ja. For, for, for helvede. <laughs> Ej, den, det kan jeg man, den fandme ikke lide. det kan jeg faktisk godt lide. Men det er også fordi, den smager vildt af frugtpyræ, og så har den det der, øhm, det der ikke florale, men det der sådan øh, urtede... Sådan grøn te øh, urt ja, over sig. Jeg prøver lige at jeg, tror, det, igen, så. jeg tror det. Jeg tror det Salvien. Det kan være du får. Du laver en mikkelunge. Det skal være smag igen. Nej tak. Nej tak. Nej. Okay. Men tak til Andreas ja, for, øh, for, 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 for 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 for, op, for, oplevelsen. for oplevelsen. Ja præcis. Og, er og, og jeg er ret sikker på at Rikke vil takke ham senere. Den er ikke god. Ja. Men det er en god måde at spare på varme regningen. <laughs> lige så ligger op. Prutter godt varm. <laughs> Nå, Men jeg kan i det mindste så kan jeg lette humør. Ja. Med en dejlig historie, fordi Peter og jeg har taget den med i dag, og den er ja. god. Normalt vil jeg jo sige, jeg øh, har sådan en lille hyggelig historie med til dag, men det er ikke lige det, der vil være det rigtige øh, begreb. Simpelthen okay. fordi... At, at, at det er sådan lidt en ambivalent sag, vi skal ud i dag, min kære ven. Åh oh, øhm, oh, oh, nej. Altså, det er en historie, som i researchen har taget mig på en emotionel rutsjebanetur. Af de helt store. Jamen, dem sy jeg er ikke jeg sikker synes, på, du har mange af de der research-relaterede øh, øh, rollercoasters. Det vil øh, jeg sige, det har jeg også, fordi jeg for engang tid. har researchet rollercoasters. <laughs> øhm, men jeg vil sige, at med den her historie, så giver det meget god mening. Fordi vi skal endnu en gang ind i, mm. hvad okay. Vi skal snakke om endnu et sindssygt påfund i det, som var underholdningsindustrien i slutningen af 1800-tallet og starten af 1900-tallet. Hvor jeg fortæller historien bag og om en af, jeg vil sige, verdenshistoriens, i hvert fald i min optik, øh, vildeste udstillinger. O okay. Yeah. Øhm, og jeg vil sige, at vi to, vi har efterhånden set noget weird shit sammen. Ja, altså, altså vi har haft human zoos, yes, vi har haft øh, øh, ja forskellige, ja, det er jo hvor forskellige former for, nogen vil kalde det menneskeraser, kommer på, øh, på udstilling. Ikke? Ja, og så også de må, hvad kan man sige, tage til tanke med at dø af de sygdomme, de kan pådrage ja, sig på, og stå præcis. på et eller andet tog i Herning. <laughs> altså. Ja, ja, ude i en kold vinterdag. Ikke? Det havde været federe, hvis jeg bare havde været altså, der, hvor jeg kom fra, ja. men det, det er du ikke nu. Nej, nej. Men har du prøvet lungebetændelse? <laughs> nej, vel? Ja, øh, og så har vi også haft alt muligt med, med freaks, altså folk med forskellige handicapskavanker, skavanker øh, den slags, ikke? Øh, der havde vi blandt andet verdens grimmeste kvinde, som øh, til gengæld havde været den smukkeste, hun, hun var virkelig sød. Fantastisk. Øh, vi har snakket ja. med hane uden hoved, ja, som det det har på omgang og folk de var, synes det var hilarious at se den stå og prøve at plukke korn uden hovedet, ja. bare med bunden af sit kranje. Ja, haha, -ha. ja. Og så har vi selvfølgelig også altså rutsjebaner. Vi har også snakket om den der religiøse forlystelsespark, hvor man ligesom forsøgte at formidle Jesu fær på jord med ja. genbrugslort og gamle badekar. <laughs> ja. Hvilket jeg synes er en totalt undervurderet episode, også bare fordi det er bare dumt. Det er straight up bare dumt. Og så også, hvis vi, det der, der er lige den der behind-the-scenes-agtige historie om, at den hytte, hvor vi optrådte i, den straight up bare brød ud i brand. Ja. timer, Så meget hadet gud i den historie. <laughs> I will smite this. <laughs> ja. Præcis. Nå, men... Øhm, Derfor for at sige, at vi har været rundt om blokken. Ja, det har vi. Ja. Og i dag det vil jeg gerne toppe den en gang. Okay. Øh, og også mere end bare, altså det er ikke bare, spar fem rydder. Det, det, er den rette trælste, den her. Oh, øhm, okay. Ja, og, og jeg, sige, ja, jeg, kan jo ikke toppe den. Altså, det kan godt være, at mit hus ligner et, et hul om og det er mest noget at gøre med min hustrus farvevalg, og så altså, rød i etageadskillelsen, som gør, at du ved, gulvpladerne på stueetagen er sådan bob ja, Men, altså, så to små piger, der er glade for, for at lægge forhindringer ud over det hele, ikke? Ja. Præcis. Altså, det, ja, det, på den måde kan det godt virke sådan, men det er ikke mig, der kommer til at være på, på skafottet i dag, fordi jeg vil tage dig med til en række særlige arrangementer, arrangeret af den gode, øh, måske læge Martin Arthur Cooney. Cooney? ja. ja og øh, det Hæ, vi skal have noget med Coney Island at gøre. Uh, vi kommer til Coney Island men det her ikke uh, navnet er bare tilfældigt. Okay. Fordi det vi skal se på i dag, Peter, det er det er babyer. Cute. Åh oh, nej, helt nyfødte babyer. Oh. Faktisk sådan sygt nyfødte babyer. De mest nyfødte babyer, du kan komme i nærheden af. De, de, de nyeste fødeste babyer. Præcis. Okay. Og det er simpelthen de babyer, som den gode måske doktor altså simpelthen udstillede i et par årtier i starten af 1900-tallet og blev en ekstrem holdmand på at gøre. What? What? ja, og det er, det er super fucked up. En form for vuggestue slash so. tænk vuggestue, og så bare lige måske et par år tidligere end det. Yeah. Ja. Ja, fordi i en vuggestue, der er du jo et det jo. er du slet ikke, når du... Altså, det, det er alt for gammelt det, for en god Cooney. Det, det vidste jeg ikke. Nej, Cooney, han skal, han skal have dem altså så frisk for fad, som de kan komme. Okay, ligesom Mike Fonseca. Uh, det er mere frisk, end det er faktisk. <laughs> uh, det er faktisk for frisk, nærmest. Det er, jo, det er faktisk det, vi for friske babyer, men det kommer vi til. Og det er en fucked up historie, men det er faktisk også lidt nice. Og det er bare lige for at sige, det er lidt af en cliffhanger, men det kommer til at give mening inden for de næste 30-40 minutter. Um, okay. Og vi starter... Er det noget, hvor jeg skal holde good vibes, eller er det... nah, jo, jo. Okay. Vi skal også snakke eugenik, så jo. Okay, fair ja. yes. um, Og det er bare for at sige, at vi starter endnu mere trist, <laughs> faktisk. Fordi vi starter selvfølgelig med lige at hygge os lidt med et par minutter om børnedødelighed. Ja, fordi vi skal ikke ret meget mere end et århundrede et, et tilbage, for at det der med, at du som menneske ligesom havde gennemført størstedelen af graviditeten, mm. det er ikke nødvendigt, at vi var en adgangsbillet til... Livet. Nej, nej. Øhm, især ikke, hvis du lige gerne vil ud lige lidt tidligere end de fleste andre. Fordi vilkårene for tidligt fødte børn har jo altid været sindssygt hårde. Men øh, lige omkring år 1900 rent, mm -hmm. der var det noget fucking lort. Og øhm, dels så handler det om, at, at, at børn, der er født for tidligt, har brug for en masse ekstra hjælp til overhovedet at holde sig holde i sig ja, gang og holde ja. sig i live, Men også fordi lægestanden på det her tidspunkt ikke nødvendigvis var sådan super indstillet på at hjælpe de her børn med at, at overleve. Især omkring skiftet til år 1900, der var den her. Øh, Røh, søv... var, øh, det, så de kom bare ud som så bare sådan, Nå, det kan jeg ikke røre ved. Ja, lidt. Er det, fordi man ikke tænkte, man kunne gøre noget, eller? Nej, jo, også det. Men, men, men det var faktisk mest på grund af noget andet. Nemlig på grund af, at... Øh... altså, jeg ved da godt, det er det irriterende, når gæster de kommer for tidligt, men altså, er det sådan... Ja, men det her, det er sådan lige lidt mere... Jeg vil godt installere dem med en øl alligevel, og så sætte dem ind i sofaen. Det er det, jeg plejer at gøre, hvis de kommer lidt for tidligt. Jeg vil vente den sådan at sige, jeg tror måske, der er nogle læger her, som kunne finde på at gøre lige præcis det der. Okay. Men, det... men det er værende det. Det er værende det. Fordi på det her tidspunkt, da vi rammer omkring 1900, der er der den her pseudovidenskab, som hedder eugenik. Ja. Og den er jo noget mere, øh, altså den er på vej frem på mm. det her tidspunkt. Og det er jo teorien om, at man simpelthen kan afle menneskeheden federe, hvis man lige skærer alt det unødvendige fra. Yes. Og det piker selvfølgelig med Hitler, men det viser allerede sit super grimme og urimelige klammehoved, øh, allerede i slutningen af 1800-tallet. Og tankerne øh, var åbenbart så... Øh, og tankerne var åbenbart også udbredt i medicinkredse, hvorfor flere læger så tidligt fødte børn som svaglige og derfor ikke som det store tab. Okay, Leonidas. Ja. Altså, så må du lægge dem på en lang klippe, og så efterlade den til ulve. Altså, Jamen, det er sådan noget shit, ikke? Altså, man tænker også bare, fuck, hvor er det ringe, du kom ud tre uger for tidligt. Sur show, ikke? Ja. Fuldstændig sindssygt tanke. Men eugenik er jo i princippet, det, det er jo, og det er måske en lidt mærkelig sammenligning, men det er jo det, vi for eksempel gør ved grise, eller køer, eller sådan noget mange og Det er der med, at vi har afledt på det, for at få de funktioner frem, vi gerne vil have. Ja, ja. Altså, grise har jo fået et, et ribben ekstra inden for de sidste 100 år. Ja. Øh, fordi så kunne vi... Så Længere stige Mere så, det, ja. så eugenik, det kan koge ned til mere steg. <laughs> ja. Jamen altså, det er jo simpelthen tanken om, at der er forskellige, selvfølgelig, der er både forskellige raser, men også det her med, at man ligesom kan sige, at hvis vi fjerner det her mm. fra genpølen, så bliver det bare rigtig fedt på et tidspunkt. Ja. Eller at vi i hvert fald, øh, hvad man siger lader nogen raser dominere, fordi de naturligt er lidt federe. Ja. Og det er ligesom det, der er lidt slået til at være grundtanken på det her tidspunkt, at øh, ja, du kan ikke klare dig selv. Det er nok heller ikke meningen. Nej, Så farvel. Og når man så samtidig kombinerer det med ret lidt viden om, hvordan man hjælper sådan en lille størrelse, når de ligesom kommer ud mm. og har svært ved alt, så øh, resulterer det altså desværre i, at øh, det er kun omkring cirka 15% af for tidligt fødte børn, der på det her tidspunkt overlever. Hold da kæft. Okay. Og det er, sådan, det er sådan bare over en bred kamp. Altså jeg har ikke, igen, statistik på det her tidspunkt er sådan relativt også en svær størrelse, <laughs> men det tal jeg kunne finde er, at det er cirka 15% af børn, der er født for tidligt, og det må defineres som førtermin. Ja, det tænker jeg da. Ja. Så det er det er så det er alt fra nogen der er født i en, en uge for tidligt til, til ja, to dage. Ja. Ja ja. Og ja, men okay. det er også for okay. fire uger. Ja, okay. Ja ja. Øhm, så det det er noget lort. Det er noget det er noget det er, noget det er noget lort. lort. Ja. Heldigvis så har eugenikken ikke sådan til tag alle steder i verden. Og i Frankrig mere specifikt, der så man lidt anderledes på det her problem og forsøgte rent faktisk aktivt at løse det. Okay. Jeg har arbejdet en del forskellige mennesker inden for lægestand med at løse det her problem sådan parallelt med hinanden. Så for ligesom at sige, hvem det var, der ligesom knækkede den, det er, det er rigtig svært. Det kan man ikke rigtigt. Fordi det hele, de, starter ret tidligt, og så står de ligesom på skuldrene af hinanden med at udvikle et mm. produkt. Yeah. Allerede i 1860'erne, der arbejder en læge, der hedder Jean-Louis Paul de yeah. Så han har tre fornavn. Yeah. <laughs> og der er bindestreg mellem dem to. Så, så den, der, den er svær. Han øh, arbejder simpelthen på at, at finde en måde at passe på de her tidligfødte unger. Og senere hen, der kommer den tyske fødselslæge, Carl øh, Credet, også ind i mixet, ved at udvikle sådan en, en form for maskine, som kan hjælpe med det her. Okay. Øhm, men ham, der ligesom løber med prisen for ligesom at få det her implementeret, en konkret og implementere ja. en konkret løsning, det er den øh, franske fødselslæge, der hedder Etienne Stéphane Tornier. Fordi i 1870'erne, der har han ligesom fundet ud af, at en måde, man ligesom kan kan give lidt hjælp til de her tidligfødte børn. Det er, det er simpelthen ved at sikre et ensartet, varmt, let fugtigt miljø at være i, og så samtidig sørge okay. for utrolig høj hygiejne og mad. Okay, så de skal have samme forhold som øjler? Ja, og, <laughs> og, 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 og børn, der stadig er inde i deres mor. Åh oh, ja. Primært. Ja ja. Men det er um, jo det, øjler og, og ufødte foster, de skal Det er det samme. Ja ja. Et æg. Ja, basically. hvis du mangler et sted at opbevare dine øjler, <laughs> så kan du lige tilbyde lidt asyl. Nej, det skal du ikke. Du må ikke putte noget... Nej, det må man ikke. Nej. Det er sådan noget mother me. of rabbit shit. Det, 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 man, må man, det må man sgu ikke. Um, men du kan helt sikkert finde det på internettet. Og det skal du heller ikke gøre. Og vi snakker om børn her, Peter. Det ja. er pisseklamt. Lad være. Uh. Nå, men... Um. <laughs> men du får titlen Lizard Wizard, hvis du er <laughs> <har> det. <laughs> jeg ved ikke, om det er en titel, du har lyst til at flashe. Hvorfor hedder du det? Ja, det kan jeg ikke fortælle. <laughs> um, nej, men uh, tanken om at skabe et, et miljø med sådan en ensartet temperatur omkring kropstemperatur det anså ham her, Tanja simpelthen som, hvad, er det, hvad kan man sige, super vigtigt. Mm. Og det gør han faktisk, det er han ikke alene om, fordi det er faktisk også de to foregående typer, no, det de mening. også kan se det. Ja, jamen, præcis. Ja. Men uh, Tarnier, her, han udvikler simpelthen inspireret af rummaskiner fra ikke Sådan en form for menneske Okay. Uh, simpelthen en trækasse med glaslåg, og så et rum, hvor man ligesom kan under, hvor man kan lægge flasker med varmt vand ned, og så distribuere de her, altså i takt med, at de ligesom bliver og så afgiver de simpelthen varme så ind i den her kasse. Så det er en form for kuvøse Ja, fordi det er et koncept, som simpelthen ja. døber. kuvøs okay. Så han er the origin. <laughs> altså, og er øvrigt et begreb, som i dag er mere kendt i relation til guf end til børn. <laughs> <Ja>. øhm, <laughs> ja. Tak for det, Mike Fonseca. Øhm, den her kasse, som egentlig bare er en prototype, den, øh, den ender med at gøre en kæmpe stor forskel. Og det har simpelthen noget at gøre med, at... Tanya her, han er den første, der får den implementeret som et eksperiment på et hospital. Mm. Nærmere bestemt et, et af de største hospitaler i Paris. Og det betyder, altså fra at han implementerer den her, så stiger overlevelsesraten for de her børn med 29 procent. Nærmest overnight. Okay, sindssygt nok. Ja, yeah. Det om hedder med resultater til forhold det. Det er, jo, det er jo sådan noget, hvor altså, der sidder altså nogle djøffer i Region Midtjylland, <laughs> som tænker, kan vi, kan vi få det? <laughs> det er jo fordi, det er cirka det samme som dødelighedsraten er på, i Region Midtjylland, hvis du kommer ind med en slem forkølelse. Eller så knæder ikke. Lige, altså, det, er, jo, det er cirka så mange ben, de har sad af med en fejl. Ja, ja. 29 procent for mange, faktisk. Ja. Nå, men uh, Tanias design her, det står på skuldrene af lignende designs og tanker fra de foregående årtier, blandt andet fra ham her Jean-Louis Paul og Carl Crédit. Men det er simpelthen ham her, ja, Etienne Tarnier, som simpelthen implementerer det, som okay. en fast del af arsenalet i hospitalerne, for at de kan sikre sig og hjælpe de her fødte børn. Andre steder, der bruger man også varme til fødte børn, men det involverer typisk, at man lige pakker dem ind i en dyne, og så lige smider et par varme sten ned i krybben, og håber på, at det ikke går galt. Spoiler, okay. det gør det. Øhm, ja. Også fordi det, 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 er sådan noget, altså sten, der har været inde i en kamin, ned i en, øh, måske en bronze eller en messingpotte, og så ned i kryben. Yes. Det er ikke godt. Nej, og det var, det var noget, man gjorde meget for at varme sengen op. Altså, du gjorde det med voksne mennesker, og der var det relativt almindeligt, at folk de fik brandskader. Ja, også fordi folk de kan sige, af for helvede, det gør ondt. Det er ja. lidt svært med et, et barn, der er født fire uger for tid. De siger ikke så pisse meget. Nej, der øhm, tror du bare, de er kolik. Og det, øh... Præcis. Det er, at de brokker sig over. Ja, det er nok fordi, der er 80 grader nede i den her. For helvede, mand, de en kæmpe idiot. Altså, det, det, bliver beskrevet i en af kilderne, at det er sådan, at man vidderligt bare smed varmsten og så håbede. Okay. Og det er aldrig godt i medicinske kredse. Nej. Nå, men vi håber. Ja. Nu gør vi det her, så satser Nu får du en lava til de bjørn, og så, øh, på, så kører det. Så må det, så må det blive godt. Ja, ja. Det er, og det er, og det, er, jo forfærdeligt at gøre grin med det, men det, er bare, det siger også bare noget om, hvad for en hård virkelighed, der har været for de her, øh, mm. sige, den her udsatte gruppe. På men det, det siger jo også lidt om det der med, altså, øh, når man på den måde bare tænker, så prøver vi det her, så ser vi, om det virker. Det siger også noget om, hvor lav, altså, hvor lav overlevelsesraten er, er, hvis det er sådan der, sådan, jamen hvad hvis han dør? Jamen, det gør han nok alligevel. Præcis. Øh, så, så, nu er der en chance for, at han overlever. Præcis. Hvad, hvis vi kylder ham op i luften? Øh, Præcis. Sådan, jamen, tror du, at han, og han falder ned? Jamen, tror du, han overlever det? Det ved jeg ikke, det er værd at prøve. Altså, det er sådan. Hørt at sige, at man skal prøve at udsætte dem for turbulens. <laughs> Jamen, det sætter sig i kødet. <laughs> det er forfærdeligt. Ja, jo, lige med driller. France. Nå, nej, men de her kuvøser bliver i løbet af sådan 1880 og 90'erne mere og mere populære rundt omkring i Europa. Primært i Frankrig, og så flytter det sig ligesom rundt til, til de mm. andre lande. Der er så også en anden franskmand, der lige byder sig til. En fyr, der hedder Alexandre Lyon, som simpelthen rammer markedet med sin helt egen version. Okay. Den bliver baseret på hans erfaringer fra hønsebranchen igen. Okay. Øh, fordi han simpelthen har udviklet en rummaskine til 5.000 æg ad gangen. Nå, så det så han har han taget en kurvese og puttet æg ind. Nej, nej, nej. han har startet med at lave en kurvese til æg. Okay. Ja. Og så da han ligesom har, har set det her shit, så har han tænkt What Nå. about humans? <laughs> okay. øh, og, og Human det, eggs. Præcis. Og det lille sådan øh, hvad man siger, ekstra lag det er at øh, ekstra lag. Ja, det ekstra ja. ekstra lag her. Han laver det er, at den her rummaskine 5.000 æg, den bruger han faktisk offentligt. Så han udstiller den, så folk de kan kan lige komme ind og så se de her Høns bliver klækket live, som sådan en form for altså, tidlig, men også super shitty Twitch-kanal. Mm, jeg, jeg ved ikke, jeg forestiller mig, at det, at det ligner den der, du ved, ligesom de altid har på hoteller, hvor der er blødkokte æg nede i. Ja, præcis, bare meget stor. <laughs> altså 5.000 æg fylder alligevel en del. Ja, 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 det har de sgu ikke på Skænden, ikke? Nej, det har de virkelig ikke. Nå, men uh, principperne fra den her 5.000 æg udruningsmaskine, den tager en simpelthen videre over og udvikler det, der hedder The Lion Incubator som ser præcis sådan ud, som man forestiller sig at teknologi gør i 1900-tallet. For den ser nemlig sådan her ud. Kan du lige beskrive, hvad det er, du ser? Det ligner en kombination af... Det ligner lidt et klædeskab, mm. øh, hvor du op, eller en, et, et sådan et, hvad hedder, det, et Vitrine. vitrineskab, hvor du opbevarer tallerkenen Men det ligner også lidt en pizzaovn. <laughs> ja. Så det der med, at alt teknologien... Ja. Nu igen, man skal huske på... Og al en... teknologien, det er bare... Hvad er det, gas? Ja, det, er ja, præcis. Det er sådan mas... er en maskindel ude på, så er der en skorsten ovenpå. Ja, og så er der sådan en gasflaske ude på, på siden. Jeg kunne, måske vanddamp, jeg ved det faktisk ikke okay, helt, men det ligner lidt sådan, du ved, en, en Weber-gasgrill <laughs> ja, også. Ja, præcis. Det, er jo, det er jo fordi, vi er jo vokset op i en en, en, en tid hvor man dækkede alt det her Alt det der gear ja. af ja, men På så, det her så tidspunkt, det var ligesom på inden tidspunkt der var gear Det var nyt så det var fedt Så det kom udenpå Ja, ja. ja præcis så det, det er rigtigt, det ligner bare sådan et vitrineskab, hvor man tænker, jeg ved ikke, altså med dampfunktion. <laughs> det er sådan en steampunk-vitrineskab, øh, ja. Lige præcis, lige præcis. Faktisk, Og så ligger liggen. der i den baby inde, i, ja, det kan jeg godt som se. ligner Voldemort helt vildt meget, <laughs> jeg synes det er sygt uhyggeligt. <laughs> ja, han ligner mere en ja, en mand med dværgvækst eller noget, sådan noget. Altså, han er virkelig, ej han er virkelig dårlig. Men også, ej, også super ja. skræmt omkring projektet, altså han kan ikke lide det. Altså, hvad for, han, han ligner i han er meget luk Uden at lave en lignende bagndanelse, en reference, men, altså, er det en abe, eller hvad? Altså, det ligner sgu lidt ja, sådan det, ligner en en det ligner Mere, det ligner nisse, end det ligner <laughs> en, menneske. Ja, det gør det virkelig. Ja, og, og, ja, og det, han har helt sikkert... Det er fedt at vide, at den også duer til mytologiske figurer. Ja, det er et fabeldyr. <laughs> og det er bare lige for at sige, altså, han har 100% lukket mod vibes. <laughs> Jeg har ikke lagt mærke til det i gamle billeder generelt set. De kan ikke finde ud af at tegne børn. Det er bare sådan, de tegner bare små mennesker. Små, ja, eller det, små voksne mennesker. Sådan, det børnetræk er bare voksentræk, der bare er små. Ja, <laughs> altså, Find mig et gammelt billede, hvor, hvor børn ikke ser fucking underlige ud. Med mindre det er ja. af en eller anden grund. Ja, men præcis. Hvis ikke de er nøgne, og har en bue i hånden. Ja. Og ikke en kentaur. <laughs> så er det... Men det er rigtigt, så er det bare en lille mand. Ja, præcis. Nå, men det her det er bare et af virkelig, virkelig mange forskellige designs, som ligesom spreder sig som steppebrand i, i Europa, og sørger for at holde en jævn mm. temperatur. Altså, det er en form for sous -vide bare til babyer. Ja. Det er perfekt. Uh, uden vandbad, trods alt. Uh, men på den anden side af sundet, der er sagen en ganske anden, fordi der har ikke pisse meget gang i kovøse bæksen. Og det er simpelthen uh, angiveligt uh, hjulpet rigtig meget på vej af den her økonik ting mm. der kører. Oh. Uh, men det, der er mand, der laver om på, uh, vil simpelthen at gøre uh, for tidligt fødte børn til et show. Da, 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 Præcis. Enter Martin Cooney, som så et kæmpe potentiale for at bruge de her kovøser i USA. Han er oprindeligt fra Polen, og som ung, der søger han medicinens vej, og har angiveligt arbejdet sammen med en af de største fødselslæger i Europa på det her tidspunkt, en fyr, der hedder Pierre-Constant Boudin. Um, og han lever som han af, dels af at være fødselslæge, mm. men også ved at producere og sælge kurvøser til hospitaler rundt omkring i Europa. Ja. Blandt andet så har Boudin en kæmpe stor udstilling under Industrimessen i Berlin i 1896, hvor de her kurvøser bliver vist frem under navnet Kinterbrudt eller... Øh, børneudklækningsanstalt. <laughs> Perfekt navn. Der er et eller andet, hvor det er sådan, du ved ikke, hvordan børn fungerer, gør du det? Altså, udklækning, Nej. hvor det er sådan, altså, du tror stadigvæk, det er æg. Jeg synes også, det var et, et fucked up navn, lige indtil det går op for mig, at det er en industrimesse. Så den står lige ved siden af mejeriudstyr, mejetærsker og, og flaskepåfyldere, ja. altså... Det er en underlig mæsse, ja. det er nødt til at sige. de har med, det er også bare sådan en, hvor der er sådan fire dutter på, og så kan du... <laughs> Præcis, padhivningsaggregat. <laughs> yeah. Nå ja, der kommer også mælk ud. Det andet, det er sexlejrsøj, det skal du ikke. Det er en anden snak, og det er en anden stand. Altså mm. det her, det er til babyer. Slap af. Må du klam. Nej, det her, det er bare for at holde børn i live. Det er sådan en form for varmehylde. <laughs> altså spørgsmålet er, om er der toast eller børn inde i Det ved jeg ikke. Men det, det, det holder. Og det er fint. <laughs> Nu siger du varmehylde, jeg så faktisk, og det er overhovedet ikke en skid med det her at gøre. <laughs> men hvis man, må... synes, at sidespring er irriterende, så må man skib. Skib øh, Ja, det er bare fordi, at nu kommer lige lidt fun fact. Vidste du godt, at på Antarktis, der hvor øh, der, dem, der bor der, de har jo også køleskab og sådan noget. Ja. Øh, men de er nødt til at varme deres køleskab op, fordi ellers så fryser det. Ja, ja. Så de er de eneste, der har fået en radiator i deres køleskab. Så man er simpelthen nødt, nødt til at udvikle et varmeskab, varmekøleskab. Ja, for at få den op på de der 1, 2, 3 grader, hvad den nu skal være på. Ja, ja, ja det, det, giver det er den eneste sted i verden, hvor du har varme køleskab. Ja, men det er jo klart, du er nødt til at have et eller andet, fordi ja. det der, altså også fordi mælk, for eksempel, hvis du skal mælk til kaffen, du kan ikke bare stille det udenfor. Nej. altså, det, jeg har jo set det, alle de der TikTok-videoer med folk, der bor i Urikursk, et eller andet sted i Sibirien, som jo bare har sådan en straight up, altså bare en frysekasse udenfor, mm. som bare isblokke fra den lokale sø, hvor der så ligger kød i, så er der bare renset kød for days. Men det kan du jo ikke, hvis du skal leve et dag, -til -dag liv. Nej, nej. Altså, så det giver mening, ja, ja. at du lige putter radiator i Det er sådan de en fun fact. Præcis. Nå, men øh, den her messe, øh, det er en ret stor succes, altså med børneudklækningsanstalten. Og øh, det er jo så også det, som Kuni kan observere fra første pakket, angiveligt. Fordi i virkeligheden, så ved vi faktisk ikke, om Kuni nogensinde har mødt øh, Burdard. Nej. Og det er simpelthen fordi tidslinjen imellem, hvad han har fortalt om sin tidlige, mm. hvad man siger, starten på sin karriere, og hvad de historiske kilder siger, det stemmer overhovedet ikke overens. Øh, der er heller ikke rigtig okay. nogen, der ved, om han faktisk var læge. Men vi skal også huske på, at vi er på et tidspunkt, hvor det er heller ikke nødvendigvis et kriterie, at du har en uddannelse for at være læge. Nej, nej. Det er mest bare noget, jeg ved super meget om urter. Jeg kan smage der salvi i den her øl, så jeg er en form for læge. Ja, det er bare ham med tægefarmen, ikke? Altså... Ja, præcis. Pap, har du prøvet at smøre salt Nej. Nå, så prøv det. Ja. eller så nok en heks. Ja, ja, præcis. Det er, sådan. Ja, det er meget det er meget sådan, det foregik på det tidspunkt her. Ja, men øhm, vi ved ikke ret meget om Kunis liv, før han kommer til USA i slutningen af 1800-tallet, da han er sådan lige omkring 20'erne. Det vi ved, det er, at han kommer til og ret hurtigt efter han kommer til landet, der begynder han simpelthen at kaste sig over den her idé om at forsøge at sælge kuvøser. Uh, han ser i hvert fald et stort hul i markedet, og det kan man sige, der er nogen grund til, og det finder han også ud af på den hårde måde. <laughs> um, fordi ideen om at sælge et helt nyt produkt på et marked, hvor det en, hvad man sige, det problem, man gerne vil afhjælpe, det er egentlig mest bare blevet set som et problem, der sådan løser sig selv, fordi det er ikke mennesker, det er svæklinge. Ja, ja det gør det svært at sælge det her produkt. har mm. Abortdebatten i USA må også have været helt anderledes på det her tidspunkt. Ja, ja. Det er bare sådan, uh, du, <laughs> du også bare Nu taler for, man meget om, ja. hvornår livet starter, men dengang, der var de bare sådan weekly. hvornår slutter det? Ja. Yeah. Det er så fucked up, det her. også fordi det er svært ikke at komme til... Altså, vi er jo nødt til at joke med det. Yeah. Ja. Men det er også bare... Ah, det, det er skidt. Det, ja, det, det, er, det rigtig skidt, det her. Den, så, den vokser det, jo på mig, den her øl. Ja, præcis. Når man lige vender sig til den, så er den faktisk... Ja. Øh... Men du holder good vibes. Du ja, ja. Du holde good vibes. Øhm, det betyder, at Kuni, han skal tænke kreativt. Jeg tror faktisk, jeg synes, det er meget godt alligevel. Ja, præcis. Ja. Masser af frugt, og du får ondt i skideren lige om lidt, så det er helt perfekt. Nej, men uh, Kuni han skal jo tænke kreativt. Han skal tænke ud af kursekassen mm. for ligesom at skabe interesse omkring det her, og skubbe nogle enheder ud over rampen, ikke? Han har også en del sælgererfaring, fordi han jo ligesom har det med fra sin hjemstavn, angiveligt i hvert fald, hvor han har hjulpet på den her messe sammen med den gode Dr. Budang. Så han har også et, et trick eller to hjermet i forhold til mm, at, ja. hvad kan man sige, og, og få skubbet nogle enheder, ikke? Fordi selvfølgelig skal de her kuvøser jo vises frem, mm. så en potentiel køber ligesom kan se dem. Ja. Yeah. Men der skal jo ligesom også være et eller andet salgsargument. Du ved lidt ligesom når du skal i Ikea og du skal ind og købe et, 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 et køkken, <laughs> så er der ligesom sådan et, et køkken for yeah. sjov køkken. Uh, og så er der ligesom sådan en uh, hvad hedder det, en en skål med frugt. Ja yeah, ja. Yeah. Som um, ikke er rigtig frugt. Som ikke er rigtig frugt. Ja yeah, ja. Yeah. Og der kan kun godt se. Det er fucking facen med fake babyer. Ja yeah, ja. Yeah. Så han er sådan, ja, ja, vi skal bare... Det var, have... også, det var også inden babyborn, de kunne tisse. Ja, det de var præcis, skide urealistisk. Ja. urealistiske. Præcis, dem, ja, det, ligner, det ligner jo små ja. nisser. Det ja. var jo. inden reborn og sådan noget. Ja. Jamen, det ligner jo nisser, det ligner jo dem, de har fået <laughs> tegningerne. Så det er jo, ja, præcis. Der er ikke nogen, der tror, at... Ja, kan du bruge den til at varme en goblin op. <laughs> ja, hvorfor, ja, du puttet en gremlin ind i? Ja, præcis. Det er en grimlings klække anstalt Det skal vi overhovedet ikke have. Ja, præcis. Ej, det der billede, vi lægger det op, fordi... det, det ser altså, sindssygt Den der baby, ud. den ser fucked ud. Altså. Ja, det er præcis. Også, også fordi det ikke er en baby. Det er ikke så godt bare... Det, altså, det ligner mere et bræt, der er den, så har man fået et gremlin hoved. <laughs> Sådan det. Nej, men, men han finder ud af, at ligesom med chokolade, så er det bedst, hvis de er fyldt. Mm. Så han, øh, han, han tænker simpelthen, at han vil skaffe sig et par for tidligt fødte børn, og så bruge dem som de perfekte, hvad man siger, sales agents for uh, de her maskiner. Yeah han har fået bygget. Og det er jo en fucked up plan. Men den giver jo også en form for mening. Mm. Fordi hvis du skal vise, at produktet virker, så er du jo nødt til at ligesom, at have nogle børn, der overlever. Ja, ja. Det giver mening. <laughs> øhm, og det er jo en smart... Jeg, skal, jeg, jeg, skulle lige til at sige, det er jo ligesom når... Ja, ja. Hvis du vil sælge børnetøj, så er du nødt til at have nogle børn og give det på. Men så fik du lige den der med... Altså, så er du nødt til at have nogle børn, der overlever. Hvor det er sådan, det gør de som regel, dem, dem man giver tøj på. <laughs> Præcis. Men det er jo det, hvordan fanden sælger du kurvøser? Det bliver du nødt til at gøre sådan her. Ja, ja. Øhm, og det er jo en smart måde at vise det her over for potentielle købere, altså hospitalerne og lægerne, at produktet det virker, og hvordan mm. det virker. Øhm, og så tænker han, det kunne være smart, hvis vi lavede sådan en form for showroom, hvor han ligesom kan vise det her frem, yeah. og eventuelt lave nogle sådan fremstød, for eksempel hvis der var sådan nogle messer i USA, ligesom, altså, ligesom i Berlin. Mm. Og dem er der en del af, de er ret store i USA på det her tidspunkt, og det gør han også. Øh, men hans indgang til at lave de her udstillinger, de har sådan lidt mere sådan en Dalgors Tivoli-vibe, end det har sådan en oh, industrimæssig vibe. Yeah, okay. Fordi i løbet af de første år af 1900, der dukker Dr. Cooney's små udstillinger op af kuveuser. Med indhold, de dukker op rundt omkring, især i det nordøstlige USA. Under sloganet, All the world's loves a baby, der stiller han simpelthen rækker af de her kuveuser op ved forskellige shows, eller forlystelsesparker rundt omkring. Yeah. Og så tager han sgu lige en træ. Fordi <laughs> 25 cents, så kan du simpelthen komme ind og tage et kig på en 20-30 unger, der ligger og kæmper for deres overlevelse. Fuck, hvor fede, mand. Nej, Nej. Det er lort, det her. Nu sagde du, Dalle Gås Tivoli, så jeg forestiller mig, at der står sådan en kasse mand over. Det, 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 Altså. Og så er der skyde til, for du kan få lov til at skyde øjnene ud ja. på en eller anden lyde. Det, det, er for, de står og æder churros og ser på døende babyer, ikke? Altså, det, det er, for er sygt. For, det er for sindssygt, ja. Ja. Så han kombinerer simpelthen intens neonatal behandling med det bedste for cirkusverdenen. Og nu er jeg ikke hverken jordmor, læge eller kloven Bobo. Uanset hvad internettet eller måtte påstå. Præcis. Men det her, det virker bare som to verdener, der bare på ingen måde skal mødes. Altså, Ej. these worlds should not collide. Ej, det, er virkelig. det er fucked up, det her. <laughs> ja, det er. altså, fordi selv i en tid, hvor shows var en integreret del af den amerikanske underholdningsindustri, så er det her alligevel... Ja, det er lidt for meget. Lad os sige, det er noget unikt i hvert fald. Det er ikke set før. Konceptet det hedder forskellige ting, men går primært under navnet The Inventoriums. Uh, han må ikke, han må ikke give det så fancy et navn. Uh, og det lyder også lidt for fedt. Ja, yeah. det lyder som noget fra Baby babyfarm. Det altså. lyder som noget fra Bioshock Infinite. Det gør det altså. <laughs> uh, ja, det gør det. Uh, og de var altså både en del af, hvad man siger, roadshows, som mm -hmm. man forstår, altså hvor man simpelthen flytter det rundt. Som var det tevligt. Uh, faktisk så starter uh, Cooney allerede uh, nogle år før. Han startede nemlig med, at han kørte et lille testshow i England i 1897. Altså, det er hans tjener nok. Okay, ja. Yeah. Med dårlig lyd og det hele. Um, og der, det er sådan en soft åbning. Og så rykker han simpelthen, øh, man må sige, tilpælende op til USA, hvor han så simpelthen i 1901 for alvor bryder igennem med et, øh, et stort andet show i Buffalo, New York. Altså, nu siger du show. Ja. De laver jo ikke noget. De ligger der jo bare, de der Ej, det, babyer. det kommer vi til bare, Ole. Åh nej, det er ikke sådan noget med, at de skal holde altså, i eller noget. det er ikke sådan et lobby Nej, det er ikke helt. Det er ikke helt. Nej, men, men, der, der kommer lige lidt. Uh, men det er så simpelthen fart efter, at han uh, laver det her show i Buffalo oh, New York oh, i 1901. Uh, også med de mere faste udstillinger. Yeah. Fordi uh, blandt andet, som vi nævnte i starten, yeah. han får et show på Coney Island, hvor han simpelthen kører fra starten af 1900'erne, ja, sådan 1903-1904. Og senere også i uh, Atlantic City, mm. i Chicago, i Minneapolis, i Minnesota, og så langt væk som Denver, Colorado, okay, hvor han shit. simpelthen sætter et show op i 1905. Og det er altså 2600 kilometer væk fra der, hvor han bor i New York. Ja. Så det er bare og, for at sige... Og, og, og det er de samme babyer? Nej, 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 nej. Det er altid local artists. Ah, okay. Yes. Og det vil være sindssygt at flytte dem. Og det er sindssygt, men de er jo sindssygt udsatte. Ja, ja. Ja, ja, de skal udstilles der, hvor de er født. Okay. Ja, ja, det andet vil være, altså, makabert og altså, umenneskeligt. Ja, ja. Han ah, nej, bare roligt, han udstiller dem kun der, hvor de kommer fra. Ja, det er godt. Ja, præcis. Det er godt. Ja, ja præcis. Han har, kigget, han har kigget på dem, der har udstillet dem, mennesker på det tidspunkt. Det er sindssygt, som vi følger rundt på dem. Hvad <laughs> laver I? Vi skal da ikke tage en mand fra Grønland og udstille ham. Hvorfor udstiller I ikke bare en fra New York? <laughs> præcis. For er det er uetisk, ja, ja. Men, men husk, I at jeg betalt for indgang her ja. <laughs> <laughs> til alle mine tidlige fødte babyer. Ja. Så I kan komme ind i infantoriet. Ja, præcis. Det er sindssygt. Ja, det er det, det, er det virkelig. Øhm, de her setups, de er så altså ikke de er altså ikke billige setups. Nej. Så det at han har så mange installationer tyder jo på at det har været en, en fordi strøm var fucking dyrt dengang. Præcis. Gang. Jeg går ud fra de, øh, øh, ja, de, de kører på strøm. men ja, de kører på, der der bliver pumpet varmt vand ind. Okay. Så jeg, jeg ved ikke om det er med strøm eller om det er med gas. Eller hvad fanden det er dampmaskine Jeg, eller jeg hvad håber hvad det jeg håber det er sådan en steampunk løsning. Ja, jeg har præcis. fundet det lammer øh... helvedes til. De har, <laughs> de har det, så De har små <laughs> De har De der briller, steampunk brillerne på. Præcis. som alle i steampunk har. <laughs> ja, præcis, ikke, men aldrig har dem på. De har altid panden, når du ikke til det. Nu kan ikke se en skid ud af dem jo. Jeg ved, jeg det er jo ved ikke. <laughs> Du går ind i tingene på, og du er sindssygt. De skal bare være oppe på det alt for store læderhat, jeg har på. Præcis. Ja, men øhm, det tyder på, at det har været en ret god... altså, der har været en business i at indsamle tilfølge unger, og så smide dem ned i en kurvøs, og så tage lidt mønt for at lukke folk ind, ikke? Og ideen er simpel nok, faktisk, fordi Kuni, han skaffer børn fra lokale hospitaler, jordmødre og fødselslæger, som ligesom lader til at være overraskende villige til bare at og overgive de her børn til en fremmed angiveligt læge. Men man skal jo så også tænke i det her, det er jo, at jamen, det er jo børn, der er for tidligt født, og dermed højst sandsynligt står til at dø, ikke? Nå, no, højst sandsynligt er det jo det rigtige udtryk her. Ja, ja. så derfor så kan du som sygeplejerske, hvor det okay, vi har en tosse, der kommer, og han har den her magiske brødboks, ja. vi kan putte dem ind i, hvor de ligger og lidt ekstra, ikke? Ja og, det giver dem rent faktisk en chance. Så ved jeg godt, så skal de i ja, men det tror de jo ikke. De, tror, de, er jo ikke sikre på, at det virker. Men man kan sige, du har fat i lidt af det rigtige. Fordi det, der også ligger i det her, det er, at så er problemerne jo også væk. Ja, ja. Fordi hvis du, som du selv siger, hvis overlevelsesretten er 15 så er det jo nemmere at få afhændet de her børn, inden de så mm. måske stiller træskoene. Fordi så er det jo hans problem. Ja. Øh, og det er jo det, der er logikken her. Forældrene til de her børn, de får lovning på, at børnene bliver passet super godt på, mm. indtil de ligesom er klar til Ja, livet uden for hmm. kurvøsen. Og mens de så ligesom er, quote unquote, i behandling i de her kurvøser, så er de så en del af udstillingen. Så ja. det er ligesom det det byt, man laver. Vi passer på jeres barn, men til gengæld, så skal så de ligesom udstillet. Ikke? Yes, okay. Kuni han var ikke den første i USA med det her koncept, men det er mest bare, fordi der er nogle innovative øh, cirkusfolk i gang, som simpelthen har købt sig en billig kopi af en kurvøse et eller andet sted i USA, øh, eller en importeret en europæisk maskine, og så simpelthen man at dem op som sådan en form for sådan, altså ud fra sådan en du ved sådan en Paledalgård agtig <laughs> tilgang med altid størst altid først, ikke? Ja. Og så, altså du skal ikke købe kurvøse på et Wish. Nej, altså, det skal du ikke. Du skal ikke købe en billig version. Hvis du skal købe en kurvøse hjem til, siger til, uh, til køb den dyre. Ja, altid køb den dyre, altid køb den dyre. Ja. Og modsat en, øh, hvad en sin rusebæk. Og så i køb... også køres ruæg i den. Det er også fedt. <laughs> Der er flere ting, så når du ikke lige har en baby i ovnen, så at sige, <laughs> så kan du altid lige så for din kylling og din knivskarp. <laughs> Nå, men øh, modsat en russisk bank købt i Italien, der bare skulle der er flot, så øh, <laughs> så de her unger jo overraskende svære at passe på. Øh, og det betyder også, at de her lykkeridder, der, der prøver det her koncept af først, de ret hurtigt stopper igen. Ja, det er jo nærmest som om, det er super besværligt at have børn. Præcis. Altså, det viser sig, at det ikke bare er nok at, at smide sin smøg råb. Moment! Yeah. Efter sin polske ansatte. Ja, det, altså, der er lidt mere på spil her. Man ved bare, du ved, de har sat sådan en, ligesom man sætter i hamsterbure med sådan vand i, hvor de kan... Sådan, ja. Så kan de kravle hen og, og få noget. Hvor ja. det er bare sådan hvorfor? Der er vand lige der. Så de det, drik det da. Ja, det er et barn, din fucking idiot. Ja, og det, og det, det, er jo det, der er så skrækkeligt ved den her historie. Og problemet er, at nu joker vi jo med det og sådan noget. Man tror jo ikke på, at det er ægte, det her. Nej, nej. Fordi... Fordi i dag, også, for, det er sådan, også for, i mit billede er det, det er de der fucking gremlin-børn, du har vist mig. Ja, altså. jamen præcis, det har også gjort, det er sådan lidt mindre menneskeligt. Ikke? Og, øh, virkeligheden er bare, at det er jo, det er jo rigtige mennesker, ja. der har vidderligt har kæmpet for deres overlevelse. Også fordi lægerne bare har afskrevet dem fra, hvor Ikke? Mm. Og så, så er der en eller anden, der rent faktisk prøver noget her, som virker. Og så er der en masse, der prøver at slå plat på det. Og det kan man sige, det gør han jo også. No, yeah, yeah. Men det kommer vi til lige om lidt. Fordi okay. bare roligt, det er ikke, ikke all bad, fordi lige nu er det bare bad vibes. Okay. Men det skal nok blive fedt igen lige om lidt. Øhm, fordi Cooney, han kan nemlig godt få det til at fungere. Mm. Rigtig godt faktisk. Okay. Og det handler simpelthen om, at han lader til at vide, hvad fuck det er, han i gang i. Fordi converserne, han kører med, de er max tjekket Og til hver udstilling, der har han altså ikke bare... Det er jo ikke bare ham Nej. Han har nemlig ansat et hav af sygeplejersker, ah. som simpelthen ikke bare er, hvad kan man sige, de er der bare. Nej, de er, de er der. Altså, 24-7. Okay. 7. Der er døgnbemanding. Af, I hvert fald, altså, jeg tror, det er sådan noget 1-5. Altså, de kører sindssygt god nummering. Okay, vildt. Nok. Der er sygt mange øh, sygeplejersker ansat her, og de er der simpelthen 24 timer i døgnet for at sikre, at de her øh, babyer, de, de har de bedste mulige vilkår og forhold. I hvert fald, mens, i hvert fald, mens showet det er i sæson. Mm. Og det er jo sådan, lidt en ting, jeg, jeg, kunne forstå på nogle af kilderne, nemlig det her med, at mange af de her shows, de lukker simpelthen lige et par måneder om vinteren. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er for dyrt at varme op. Men det er også bare så simpelt. Det, det, det forstår jeg ikke, det, det, forstår ikke. det er et sæsonshow, det der. Det kunne burde kunne køre hele året. Jo, men det er jo igen, hvis du skal holde en konstant temperatur på 37 grader, et sted, hvor der er frost 15 grader udenfor. Ja, ja. Så er det jo dyrt. Hvis de kan på en aktis, så kan han sgu jo. Jo, men der er jo, du skal også huske på, at fordi at det hele er drevet af, hvor mange der kommer ind og ser det, ja. så er der jo også færre, der går ud om vinteren på for eksempel Coney Island. Mm, det, er det, er jo sæsonbetonet. Er det er selvfølgelig rigtigt. Og der er, det her, der er den humanitære mission bare ikke større, end at der skal også lidt klinker i kassen. Nej, nej. Jamen, det kan jeg godt se. Det og kan jeg det godt gør jeg jo så også bare, at, at, hvis der så lige er du ved, et hul der fra sådan noget øh, november til marts, så er du også nødt til at, ligesom at time det. Så er det bare sådan, at hvis du er for tidligt født der, tur show. I ingen <laughs> show, faktisk. Det er lidt <laughs> det, der er problemet. No show, ja. Ja, præcis. Men når der så er åbent, så står de her plejer altså klar døgnet rundt og sørger for, at kubiserne har stabil varme, stabil temperatur, sikrer hygiejnen, den er tip-tip-top, og at de her børn, de tager føde til sig. Hvorfor, hvorfor har jeg en idé om, at du ved, at de fungerer også... Nu kommer til at lave den der terrarie-sammenligning øh. tidligere, ikke? Men jeg har en idé om, at de fungerer lidt ligesom folk i Randers Regnskov, dem der arbejder, der sådan, vil du prøve at holde den? <laughs> det kommer vi til. Oh, øh, nej, oh, ej, ikke helt, det er ikke helt så voldsomt, men øh, stadigvæk. Når de her børn, de ankommer, så er det samme procedur, uanset mm. hvor de ligesom lander. De får et øh, kort bad i lun vand. Lækkert. Så får de lige et skud brandy, så de lige kan slappe af et øjeblik. Mm, fuck, hvor lækkert. Ja. Og så får de en sløjf på hovedet i enten blå eller lyserød, for ligesom at ja. indikere et yes, køn. Disney-metoden til at, til at regne øh, kønnet ud, ikke? Ja, men altså bortset fra, at du kan se hans pik. <laughs> men også altså okay. øh, og så er de simpelthen klar til udstilling eller behandling, alt efter hvordan man ser på det. Og så går dagen eller Spar hvor de her sygeplejersker, mm. de sådan hver anden tredje time giver dem øh, mælk. Øh, og, ja. og de fleste af de her sygeplejersker, de gør det simpelthen ved at, øh, ved at amme de her børn. Altså selv? Ja. Nå, kan man det? Ja, ja. Ja, men du, altså, du kan godt sådan... Øh, ja. det, det var, man kan sige, det er også udbredt mere på det her tidspunkt, at du har simpelthen sådan en, en ammer. Altså, rige rig familier ja. har for eksempel haft barneplejersker, der så ammer børnene. Også bare så den rige kvindes jader ikke falder fuldstændig til gulvet. What? Ja, ja det, man, det, kræver, at man selv har børn. Ikke nødvendigvis. Jeg, jeg, er ret sikker på, at du faktisk godt kan stimulere dig selv til at begynde at, at laktere. Det må jeg lige... I, øh, det har ja. jeg, ikke eksperimenteret med, vil ne, sige. Nej, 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 præcis. Jeg, what? det, tror, det faktisk kan du man du det? kan. Ja, det tror jeg godt, du kan. Det er ret sikker på, faktisk, at, øh, at man kan. Altså igen, jeg, jeg taler jo ikke af erfaring her, fordi mm. den eneste, der har lakteret i vores husstand, hun har vildt kun gjort det, når hun børn. <laughs> så, så ellers så ved jeg det ikke. Um, men det betyder simpelthen, at de her sygeplejersker. De... Hvor... Hvorfor det. Hvor... <laughs> er du chokeret? Hvorfor det er det, der har chokeret mig allermest? <laughs> ja, det er det, du ikke også? Børn bliver udstillet. For usel, mor, når du sådan en altså, ja, Man var jo også crazy dengang. Man kan jo også have børn, man ikke har lavet. Hvad? Hvad fanden? Kan man det? Det er fandme mærkeligt. Det er fandme mærkeligt, mand. Det er så sindssygt. Og drikke andres mælk. Fuck, hvor klamt, mand. <laughs> Fuck, altså. Det <Peter. laughs> Nå, jeg glæder mig til at få i morgen. <laughs> okay. Jeg tror, literprisen er noget højere end den havmælk, du er vant til. Nå, men... Øhm, ja, men så, så kører det ellers bare, sådan øh, i løbet af dagen. Altså, så er der simpelthen... Øh, ja, det er jo sjovt. Det er jo, det er jo et ongoing projekt, mm. øh, med et løbende flow af, af gæster og brystmælk. Og ja, det er da super makabert, det her. Så der er lidt stripshow over det også? Det ved jeg faktisk ikke, for jeg tror faktisk, altså på det her tidspunkt har, har man det? jo været forholdsvis færdig, så det tror jeg ikke. Jeg tror bare, de er blevet, de gået ud bagved, eller eller og noget noget. Ligesom, de har sådan en babylounge. Ja. Ligesom <laughs> <Præcis. laughs> en ligesom <brunes> Galeri. <laughs> ja, præcis. Hvor du på en eller anden måde skal have et plastikkort for det. <laughs> ja. <den. laughs> ja. ja. Øhm, og det er der super markabelt og super mærkeligt det her, men fuck, hvor skal folk fucking se det her? Okay. Altså, og på en eller anden måde, så forstår jeg det godt. Altså, du ved, det er helt unikt. De har ikke set det før. Der er patter. Altså, what's not to like? <laughs> det er det. I get it. Nå, men øhm, den her ret konstante strøm af betalende gæster, betyder simpelthen også, at selvom behandlingen for hver eneste af de her børn hurtigt løber op i sådan altså mange tusind nutidskroner, mm. så er der rigeligt med gæster til, at Cooney han kan holde projektet kørende. Både som roadshow, men også i form af det her de har fucked so. det er sådan, altså det er sådan franchise butikker. Ja. Yeah. Altså det er, det er, en form for sådan uh, i, i, i Marco, bare med tidligt fødte børn og patter. Det, de... <laughs> det er et projekt. Jeg må også bare, det er, sådan, det, er sådan, det var hvis, du ved, ambulant neonatal afsnit ude på Skype, og det møder Mickey D's. Mm. altså det er sådan yeah. helt kogt, det her. Ja, yeah, ja. Yeah. Det burde ikke være en ting. <laughs> det, <Nej. laughs> det, det, kunne være et nyt segment <laughs> i podcasten. Det burde ikke være en ting. <laughs> Nej. Det er, du ved, den der, der hvor du afleverer dine børn i Ikea, så de kan blive passet, kombineret med der, hvor du køber hotdogs i Ikea. Ja, præcis. Og så bare, <laughs> hvis du så forestiller dig det, så er, jeg er et ambulatorie på et hospital også. Ja. <laughs> ja. Og midt i den her... Så det er bare Skype. <laughs> ja, præcis, præcis. Og midt i den her tsunami af vanvid. Ja. Det er jo her, det viser sig, at Martin Cooney, ikke? På trods af hans kunde, måske lægetitel, er et fucking geni. Okay. Fordi i takt med, at de her shows de bliver mere og mere etableret, så kommer modstanden jo også ud igennem sprækkerne. Blandt andet så begynder der at cirkulere et skriv fra en anonym læge i nogle forskellige tidsskrifter. Og den her læge talesætter simpelthen den her eugeniktilgang tilgang med, at de her børn, de jo er sviklinge, og at de endda, i hvert fald ifølge den her forfatter, mm. kan svække menneskets genpøl, hvis de overlever. Okay, det er, er rimelig meget skrevet af en, der er meget bekymret for sin genpøl. Ja, præcis. Måske meget af meget gode grunde. Måske fordi han er en fucking nar, mand. <laughs> Klumpfod, kan <laughs> man de ja. Og det, der ligger imellem linjerne, det er ligesom, Kuni, han gør verden en bjørntjeneste ved at holde de her børn i live. Ja. Yeah. Også fordi man er ret sikker på, at hvis de dør, så er det fordi, de ikke klarer sig selv. Så derfor må de være dårligere genetisk. Mm. Det er jo rationalet, man ved ikke, om det er sådan. Men den her kritik, den resonerer desværre ret meget i det medicinske community. Der er ikke helt så råt og brutalt som det her brev, mm. trods alt. Men det er alligevel nok til, at det er tydeligt, at markedet for at sælge yeah. de ikke er der. Fordi fagfolkene på det tidspunkt er helt fucked, ikke? Men det er jo der, hvor Kuni måske på afstand ligesom har set lyset. Ja. Yeah. Fordi det, at han vælger at sætte det op som en underholdningsbiks med franchise-potentiale, det, er ret, det er ret godt set, fordi han udnytter simpelthen det faktum, at amerikanerne, de elsker og har altid elsket at se noget edgy, weird shit. <laughs> som kan forarve og underholde på samme tid. Ikke? Altså et eksempel. Det kan være, vi skal lave live shows derovre egentlig. Præcis. <laughs> ja, men du ved, altså Donald Trump, oplagt eksempel. Ja, ja. Det har, altså, du skal ikke bilde mig ind, at der er 80 millioner amerikanere, ja. der har stemt på ham, alene fordi han er den bedste. Nej, bud. han er jo bevis på, at eugenik ikke findes. Præcis. Ja, ja, er jo sindssygt, mand. <laughs> Prøv at se den hårdpragt. Nej, men, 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 men seriøst, mand. Altså, det er jo ikke fordi, han var nødvendigvis var det bedste bud. Der er også nogen, some people just want to watch the world burn, ja, mister pr Mr. Bruce, ikke? Altså, det er Master Bruce, sorry. Øhm, så, så, så selvfølgelig Skal der mere til end bare ja. at sælge det her produkt Fordi det videnskabeligt giver mening Der mm. skal mere til men, Så ved at gøre det her til en attraktion men det, men det værste er dem der der taler om det der eugenik Du ja. skal lige varme min ord For jeg skulle lige til at sige de har en pointe men det har de ikke Nøj. Men der er jo Der er en masse komplikationer forbundet med at være for tidlig født også. Jo, jo. Så de har jo ikke ikke folk der tror på eugenik har ret, men der de er, de er det jo de svæ de er jo svage børn rigtig mange af dem fordi det. rigtig mange af dem er øh, ender med at blive mindre, altså nogle bliver de, ja, hvis, især, hvis de er meget for tidligt ja, født så, så bliver de ja. ikke lige så høje Mængden af autisme mener jeg er højere i for tidligt fødte børn så der er nogle skavanker der følger med ja, ja, men så de på jo... den måde at der er der jo en rela der er en diskussion at tage i det der med om det giver mening og gør så meget ud af at redde de her børn. På en eller anden måde, uden at det lyder... Vi jeg forstår, hvad du mener, men det er også... at Det er virkelig at træde varslen her, men jeg forstår godt, hvad du mener i den forstand, at i deres verden er der jo en logik til det, for det, det de kan se, er, mm. at de her børn kommer for tidligt ud. De har alle mulige problemer, som er mega svære at, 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 at gøre noget ved. Det er det, jeg mener. Og, ja. og, og det er måske også derfor, at man, man skal huske på, at, at for dem kan den her pseudovidenskab måske være løsningen, fordi det, de har set, har de ikke kunne løse og så kommer der et bud på en forklaring, man siger, at det er fordi de er dårlige, ja. så derfor kan de ikke. Og det er heller ikke meningen, de Nej. skal overleve. Også fordi man det er jo en her, logik. Også fordi man her begyndte at få det der tidligt. Altså man begyndte at få en forståelse for det der med gener og ja, sådan noget. Man ja, ja, ja. ved at de eksisterer, men ved ikke helt hvordan fuck de fungerer. Nej. Og så vælger man så en dum løsning her, ja. kan man sige. Men men jeg kan sagtens se, jeg kan sagtens se på det der er problemet det er, at det er en flot logic og det er en, ja, ja. Det er en videnskab, der ikke er rigtig Jamen, det hænger ikke sammen overhovedet. Også fordi at det de jo siger med det der, det de er svage børn. Så det vil sige, at hvis de får børn, så bliver det dårligere børn. Ja. Yeah. Og det er jo ikke rigtigt. Nej, nej. Altså, du kan have verdens bedste gener. Hvis du er født tre uger for tidligt, der kan jo ske alt muligt. Der ja. Yeah. Det er jo det der med... til at, at hvis du er født med fire fingre på en hånd, så, så får alle dine børn også fire fingre. Det yeah, gør ja, de ja, og sådan fungerer gener jo trods alt ikke. Og det er jo det, der er så sådan, altså... det der, der gør den her, øh, det er virkelig, og det er også derfor, jeg, jeg, jeg skal alle, jeg har jo snakket om at lave det jo, genikafsnit. Ja. Yeah. Der er en grund til, at det har været noget sværere bare lige at komme i gang med det. Ja, fordi det bliver fandme noget zigzaggen ned igennem. Fordi... Jo, men også fordi, at, at jeg har jo ikke nogen, altså jeg, jeg prøver virkelig ikke at have en holdning. Mm. Men jeg, jeg påpeger bare der, hvor tingene giver meget lidt mening. Og, og, og lige med det her, altså set i deres perspektiv, kan man jo måske godt få en, altså se en eller anden form for logik. Ja. Men det er jo fordi, det er totalt uoplyst, og fordi at de jo netop ikke har hvad kan man sige, de 100 års ekstra erfaring og videnskab, vi har. Nej, lige præcis. Øh, det er stadig fucked. Ja. Det er stadig fucking fucked. Jeg vil lige sige, at det er ikke, ikke en, ikke en for... jeg, taler ikke for, at man skal udøve på, for tidligt fødte børn. Jeg kender mange søde mennesker, der er for tidligt født. Jeg er selv for sent født, vil jeg sige. Ja, det kan man godt øh, mærke. Så der er jeg lige sådan... Du er, overbagt. Sted op, og, og, øh, ja, er lidt overbagt, måske. Men... Øh, <laughs> lidt ja. sort på toppen. <laughs> Ej, men det er mere. <laughs> Tværtimod. Øh, nærmest for hvid. Ja. Men, øh, så det, det, jeg vil bare lige sige, jeg går ikke ind for eugenik. Det er mere sådan, jeg kan godt forstå, at de drager den konklusion, at når der er alle de her komplikationer... Som de ikke har bort, kunne, kunne bortforklare, ja, eller... At de, de eller drager for, den ja. konklusion, at når der er den her eugenik-tanke, at jamen, det må skulle være derfor, ikke? Jo, jo. Ja. Så er den reddet. Så får vi en Er det stadig for? Det er også igen, vi tager nogle chancer i <laughs> den her podcast, det må mindre, man nede med at sige. Nej, uh! men, øh, <laughs> men det, der er sådan ret fedt, det er, fordi han gør det her til en attraktion, Ja. Så får han jo også indirekte kritikerne til at betale for den behandling, der hjælper det, de kritiserer. Fordi selv de mest kritiske assholes, ja. de skal selvfølgelig se det her med egne øjne. Ja, de skal jo i grafen jo. Ja, ja. Og så må de skulle lige købe lidt. Det, det kan jeg jo meget lide. godt lide. skide gør Og på trods af de her lidt vilde rammer, så virker det her fucking godt. For du startede med at sige, at overlevelsesretten ligger omkring de der 15 for de tidligt fødte børn. Mm. Dr. Kuni? 75-85. Det er en god, øh, god hitrate. Ja, også fordi det er et ret stærkt bevis på, at det alle de der eugenik -assholes, de siger. Ja, det er de noget. tager fucking fejl. Yeah. For det viste sig bare, at de skulle bare Færdig? Færdigt! Yeah. De viste sig bare, at jamen, hvis du pa faktisk passer på et barn, så præcis. har du en tendens til at overleve. Ja, præcis. Nå, det er det, man skal gøre. Man ja. skal ikke bare tage det op og slå det i røven. Altså, med, for deres, en deres, med deres eugenik-tankegang, så kan det også bare være, at jamen, når du har født et barn, et helt almindeligt barn, så skal du lige teste ved at lægge det inde på sofaen helt alene i en uge. Og hvis det så ikke har overlevet, så er det et svageligt barn, <laughs> Og det er derfor, at deres logik, den ser endnu mere fucked ud. Ja, lige præcis. Det kunne godt være, at vi skulle have taget snakken efter, at jeg havde sagt det her. <laughs> ja, det kunne, <laughs> <være>. <laughs> det kunne, godt være. Ja. Så blev linen lige altså, 3 mm tykkere, så, så, vi falder ikke af. Øhm, nej, men, men vi, han kører en stabil 75-85% overlevelse, hvilket selvfølgelig stadig lidt fucked, fordi han kan jo ikke redde alle. Nej, nej. Og det gør jo også, at der stadigvæk, på trods af at den succes, det jo så er, er et virkelig sådan tragisk, man sige, element i det her setup. Mm. -hmm. For der er stadig 15 af børnene i hvert fald, yeah. som han jo så ikke kunne, ku, ku, ku redde. Men omvendt, så er det her jo også en platform til en behandling, som ellers aldrig ville være Måske kommet på bordet. nævne, det er der jo også i dag. Der er der jo for tidligt fødte børn, man ikke kan redde. Ja, ja, øh. præcis. Ja, ja. Jeg tror, at tallene er stadig ja, det, lidt federe. Jeg tror, at helt rent er noget bedre, men det er bare for at sige sådan, at det er jo ikke fordi, vi i dag har fundet kuren på alt. Nej, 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 præcis, præcis. Men det her, det giver jo en platform til en behandling, som ellers ikke ville være kommet på bordet, og som faktisk dokumenteret redder folks liv. Mm. Og det er, jo sådan, det er jo der, hvor jeg... Søg. Nu vender historien lige pludselig fra en fyr, der var en fucking psykopat, <laughs> ja. til... Til nu, han skulle faktisk meget fed. Præcis, og det var det, der gjorde, at jeg godt kunne lide den her historie. Når man han kører et ret stramt program for det her projekt, sammen med sin hustru, en sygeplejerske, der hedder Annabelle May, som er i øvrigt hans første ansatte. Okay. Igen lidt fucked. Han lige gifter sig med hende. Men, men, lad nu det ligge. Nå, øh, altså, ja. Det... læger, der, gifter sig med sygeplejersker. Det er præmietue, det der. Det er set før. Ja, ja. Nå, men, øhm, fordi de her, altså han har et krav, benhårdt krav med de her kuvøse, de hele tiden skal stå klinisk rene. Der bliver hele tiden tjekket, om det vand, der afgiver varmen, at det er i orden. Mm. Der er termostater flere steder i den her kurvøse, for simpelthen at sikre, at det hele bare spiller. Og så er det de her sygeplejersker, han ansætter, det er, altså det skal ikke få sjov. Det lyder, det lyder faktisk næsten lidt hyggeligt at ligge i den her kurvøse. Altså nu, nu ja. begynder vi jo virkelig at gå ind i sådan en vinterperiode, der kunne... Få hos voksenstørrelse, de der. <laughs> Jeg vil sige, ja, det gør de nok. Øhm, du kan også bare lave hele lejligheden om til en kugle. bare må skrue ordentligt op, jo, kan man sige. Nej, men øhm, de her sygeplejersker, altså, det, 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 der er krav. Hvis ja. du skal ansætte til Dr. Cooney's uh, Bix, så, øh, altså, det er, jeg vil sige det, sådan, det altså, hvis han stiller de her krav til sin ansatte i dag, så vil han sgu ikke slippe sted med det. Fordi Ej, han, kræver, han er også nødt til at tjekke, om de er altså Eller også skal han have dem til det. Vi forventer, at du har stort kørekort, når du ja. starter på jobbet. Jeg synes, du virker meget kvalificeret. Jeg skal bare lige tjekke. Uh, eh. no, den gik ikke desværre. Der kom sgu ikke noget ud. Præcis. Jeg kan godt lide, at du kører en, sådan en, en lyd, men <laughs> så igen, det, det sker vildt i dit cirkus. det er fordi, vi har en podcast. Jeg er nødt til at lave en eller anden lyd, eller så ved lytterne er ikke, hvad jeg kører. Nej, men det er bare, at du vælger sådan en klovnagtig lyd. Men det er jo igen, vi, det er lige ved sådan en stivel, det her, så det er okay. Ja, ja. Du er i temaet. Han kræver, at øh, sygeplejerskerne de er ikke ryger. Okay. De må ikke drikke alkohol, og de må ikke spise fast food som for eksempel burger. det er simpelthen fordi, han er sikker på, at det smadrer kvaliteten af den mælk, som han jo også forventer, de deler ud af. Ja, yeah. Og jeg siger bare lige, det er virkelig op ad bakke, det her. Yeah. Altså, du bor i en skurvogn. Det er, det er jo, premiumkører nu, ikke? Præcis. Yeah. Du bor i en skurvogn, du arbejder i et omrejsende Tivoli. Ingen bajer, ingen smøger, du må ikke spise Tivoli mad heller. Nej. <laughs> og i øvrigt, så skal du finde dig at blive hævet i babserne på arbejde. <laughs> altså, hvad fuck? Altså, Dalgårds Tivoli havde jo ikke andet Præcis. smøjer fastfood. <laughs> ikke engang år efter arbejde. Nej. <laughs> det smadrer mælken altså, <laughs> think of the children. Ja. Yeah, hvad men, står du? Hvad er det en big boy burger? Er du sindssyg? Men, eller hvad? prøv, men prøv lige at tænke på, allerede dengang, der viste han, at alkohol og rygning var skadeligt, hvis du havde børn. Og det, på en eller anden måde, den måde, det bliver beskrevet på, det virker som om, det er sådan, bare sådan en logik for ham. Ja. Yeah. Det kan jeg ret godt lide. Også bare fordi, altså 300 meter væk, der står der en, en fyr, der pladerer for økonik, som siger, det er jo helt naturligt. Ja. Siger, Nej, det er det ikke. <laughs> ja. Du er fucking idiot. Ham der, han har fucking styr på Han siger, du er ikke på ryge børnene lige op i ansigtet. <laughs> og han, han, er ikke engang læge. Nej. <laughs> han siger bare, at han er læge. Og så siger han, at du lige skal holde lidt igen med cheeseburgerne, <laughs> han siger, ikke? Altså. Præcis. <laughs> For helvede, mand. Ja. Altså på en måde, jeg, startede med at synes, da jeg læste på det, at jeg synes, at Dr. Kuni virker som en kæmpe ja, galning. Jeg, jeg synes jeg, faktisk, jeg, han er lidt nice. Han at blive lidt nice nu også, fordi jeg kører et stramt program. <laughs> jeg kan godt lide, din en redemption story i den ja, her. Præcis. Det er fedt. Ja, men øhm, det her setup, det virker rigtig, rigtig godt. Og det kører altså også en del år, fordi øh, han kører faktisk over 30 år. Okay. hvis man kigger på det samlet, fra han starter til han slutter. Øh, det er dog ikke helt uden udfordringer, fordi kun og andre læger, som han arbejder sammen med på det her, fordi han mm. får faktisk et helt lægeteam ind til at styre de forskellige setups rundt omkring, så han ligesom bare... Han cirkler over vandene, men ja. og har jo også øh, ledende sygeplejersker, men også læger tilknyttet, så vidt jeg forstår, til hvert af de her fast, okay. faste attraktioner. Men de modtager selvfølgelig løbende kritik for deres arbejde, dels fra fagfolk som mener at de er uforsvarlige. Mm. og det er sådan, det er ret nemt at modbevise. Altså, kig på spejl det. kig på fucking statistik. Ja, kig, ja. På, kig på det, kig lort du selv laver din idiot. <laughs> kig ja. på min kill death ratio. <laughs> Præcis, altså. den er noget federe end den. <laughs> Men de får også kritik fra øh, forskellige organisationer, som arbejder for børns vilkår, hvilket jeg synes. Det virker det mærkeligt. Mm. Uh, I hvert fald på overfladen. Men der er faktisk nogle pointer, som giver lidt mening. Fordi han har jo stadigvæk, selvom det er en, en fin mission, så har han mm. stadig gjort børns overlevelseskamp til underholdning. Åh mm. oh, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og i det perspektiv, så er det her jo, det er jo bombfights bare værre. Ja, ja. Fordi de kan ikke selv vælge. Nej, nej. Altså, det, er, det, kan, det kan, det, kan, de, det kan de hjemløse selv. Der er lidt Danmarks, øh, hvad hedder det, Danmarks over det, ikke? Hvor ja. det er sådan, at oh, okay, så gør vi børn i Afrikas sult til noget, vi kan sidde heroppe og godt og så. Jeg ved også godt, at man samler fucking 16 millioner, eller 160 millioner ind, eller, Præcis, eller hvad men det er. den er stadigvæk. Men det er også Martin Brygman, der får lov at skabe sig for, øh, for, for, afrikanske børn i bedste sendetid, ikke? Ja, præcis. Ja. Så der er sådan lidt, den, den har altid nogle døre på her. Ja, ja. Præcis. Kuni, han bliver simpelthen anklaget for at slå plat på de her familiers tragedier, og i nogle tilfælde også for simpelthen at, at skifte babyerne ud, uh, så familien ikke er sikker på, at de lige får det rigtige barn med hjem. Hvad? <laughs> ja. Kan de ikke kende forskel? Nå, men det er jo... Altså Nej, hvis kan... de sammen ligner sådan nogle gremlin, så er det <laughs> er simpelthen... <laughs> Og det er enten altså det er rød eller blå sløjf i håret, ikke? <laughs> yeah. eller i, på hovedet. Uh, og man skal også huske på, at altså, der er jo nogle af dem, som vitterligt kun skal være der en uge, og nogle af dem skal være der i tre uger. Mm. Så der er ret stor udskiftning på det her projekt også. Ja. Så, så det kan, i farten kan det smutte, er deres argument. kunne mm. mener jo ikke, at der er sådan et stort Nej. problem. I USA Æm, på, på, hospitaler hospitalet har, man, eller havde, jeg ved ikke, man har man havde de der maternity wards, altså der, ja, hvor, hvor, man ligesom opbevarede babyerne i sådan en form for lagerrum, og så kunne du stå bag ved det der glas. Hvor de står i små kuvøser. Kig ind på, ja, så lå de netop i de der små kuvøser. Der skete jo overraskende tit, at de byttede rundt på babyerne. Præcis, og det er bare for at sige, at 100 år tidligere havde de ikke nødvendigvis skidt styr på det. Altså, det bliver jo sådan noget deal eller no deal, hvor du så ligesom har 30 kuffer der, så skal du se, hvad du får med hjem. Præcis. Nå, men øhm det bliver heller ikke bedre af, at han også lige opfordrer sine sygeplejersker til at tage børnene ud og gå rundt med dem fra tid til anden, så der ligesom sker lidt. Mm. Så det er ikke bare sådan en udstilling, altså det skal være en immersive experience. Nå ja. Altså infanteriet er ikke bare. Nå, jeg, den måde du præsenterede på, jeg tror du for børnenes skyld. at nej, nej, nej. Nå, så fik de lov, så skete der lige lidt, så blev de Men det, det tror jeg også, der er en, en grad af. Men det er mere ligesom, når de fodrer af i Randers regnskov. Ja, fordi sådan man kan sige, at de bliver ja. taget ud hver tredje time, fordi de skal have noget at spise. Ja. Så de bliver stimuleret rigeligt på den måde så det er ikke for børnens skyld, de render rundt, tænker jeg. Okay. Øhm, så det er mere den der, ej, vil du prøve at holde slangen agtig øh. Ja, fordi det bliver heller ikke bedre af, at hans hustru i hvert fald et par gange om dagen laver et show, hvor hun blandt andet har en, en diamantring, som hun ligesom kører altså igennem. Altså, hun tager et af de mindste børn, ja. og så, så, lægger hun ligesom den der ring hen over dens arm for at vise, hvor bitte små de her arme er. Ja. For ligesom at vise, se hvor små de er, de her børn. Og det er jo sådan lidt, du ved... What the fuck? Ja, det bliver sådan lidt C. af ikke? Uh, og jeg tror heller ikke, det der store træsk... Det er en rimelig vildt <laughs> ja, pr ja, præcis. Jeg tror heller ikke, det der store træske udenfor, for, hvor du står, Real Life Babies in Incubators, at det hjælper. Stort malet skilt med, med lamper på. Det, det, Han gøjler det også en smule op. Ja, ja men det er jo også i, Men det er også igen, fordi han ligesom... Altså, det skal heller ikke være den kedelige stand mellem alle de andre. Nej, nej, nej. Han er ligesom nødt til at være i... Altså i, en i, tune med konceptet. Men man kan også sige, at du ved, det, er han, det er han konkurrerer mod på det her tidspunkt, det er human zoos, hvor du kan komme ind og se en mand fra Afrika, som du sandsynligvis aldrig har set før. Øhm, eller en, en, en mand fra Grønland, eller alle mulige andre steder fra. Eller at du kan komme ind og se en freak, der har et for stort hoved, eller fem ben, eller øh, to tvillinger, der hænger sammen i, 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 i nyrene. Øhm, så det er sådan, du ved, han er også nødt til at sælge den rimelig ja, godt. Ja, præcis. Og det gør Eller du kan komme ind og se en lidt for lille baby, der bare ligger. Ja, ja jamen det er rigtigt. Men kan, den, kan den nogle tricks? Nej, primært ikke. <laughs> ja, præcis. Simpelthen. Men vi har patterns. <laughs> ja, jamen for helvede. Øh, det, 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 er, det er hård kost, ja, er op imod. Altså, og, og på den måde kan man sige, det er overraskende, at det bliver så populært, men det gør det altså. Den her byerkritik, den får lidt ekstra glød, da Coney Island, øh, hvor han i mange år har haft et, mm. et fast show, det lige brænder ned i 1911. Åh oh, for helvede. Ja, det er ligesom, <laughs> det har været i form sommerland. <laughs> Uh, alle børn de bliver reddet ud, heldigvis. Okay. Uh, men overfor offentligheden, der bliver det simpelthen tydeligt, at der er noget helt fucked i, at de står side om side med heste, der springer ud fra tårn, hotdogs og rushebaner. Og på et tidspunkt, der udkommer der i det medicinske tidsskrift, The Lancet, sim mm. som er ret sådan indflydelsesrigt, en artikel, som straight up bare hedder, The Danger of Making a Public Show of Incubators for Babies. Og oh. Så det er så relativt krask kritik, af, at du skal ikke gøre det, som ham her han laver. Nej, det må man ikke. Ja, uh, præcis. Og der fokuserer man simpelthen på, at at det er altså ret svært at holde en god hygiejne, når der står en 20 lige ved siden af. <laughs> <laughs> Færre pointe. Ja, um, der er så sur smiley lige der. <laughs> præcis. Altså det, du er omgivet af folk, der har elite-smiley'er med ansigt, med, altså med munden nedad. Ja. Det er svært at holde... Altså, du kan holde den tiptop herinde. Ja. Det altså, det der er frityreolie i, altså i luften, for helvede. <laughs> præcis. Um, men Cooney har jo sådan set styr på det. Fordi han er en af, the, en af de få good ones, der er mm. her. Fordi han... han kører jo et stramt program. Ja. Altså det hele bliver konstant øh, rengjort og holdt, altså holdes klinisk rent inden for de rammer, han har tilgængeligt. Øhm, men han kæmper også lidt med branchen, altså Tivoli-branchen, fordi <laughs> der simpelthen er rivaler, der opstår en og alene, fordi at de ser penge i at gøre det her. De kan jo se, okay, ja. at han kan finde ud af det. Ja, ja. Så ligesom dem, der startede før ham, som hurtigt fandt ud af den fucking dårlige idé, så er der nogen, der går ind og ser hans show 10 gange og tænker, det kan jeg fandme også. Jeg ja, ja. kan også lave podcast. Ja, ja. bare, Kasper Drømme. Ja, ja. Og det er fint. <laughs> det kan ja, det kan jeg faktisk godt. Ja. Uh, men stadigvæk. Ja, ja, ja. Um, han er ikke, altså. Nej, nej. Han er meget bedre end Mr. Beast, synes jeg. Det er fucking kæft deep cut, mand. <laughs> Mr. Beast er talentløs. Ja, åbenbart. I forhold til Kasper Drømme. I hvert fald, hvis du spørger Kasper Drømme. <laughs> og Mark Tange. Nå, lad det ligge. Øhm, men øh, altså, der er simpelthen folk, der prøver at kopiere hans koncept ja. bare, bar dårligere. Altså, okay. de laver vidderligt Wish-versionen af det her. Okay, ja. Øh, og derfor oplever Cooney faktisk også, og de samarbejdspartnere, han har, blandt andet en af de helt store amerikanske pionerer inden for spædbørns helbred, en fyr, der hedder Dr. Julian Hess. De oplever... Uh, Hess? Hess, ja. Okay. Ah, ja. <laughs> det er ikke så godt det ah, ja. Han fætter i Tyskland, det er helt, det er helt <laughs> Nej, ja. Der er meget ind i det der øgenik. <laughs> ja, præcis. Ja. Ja, det er virkelig, vi er virkelig dark side, light side. Uh, nej, men de oplever simpelthen, at der opstår konkurrerende shows, for sikkerheden og driften på ingen måder er i orden. Åh oh, nej. Uh, altså, folk prøver igen og igen. Og når det så ligesom går galt derude, så står kun ligesom tilbage og skal forsvare, at hans shit, det kører efter planen. Ja, ja. Fordi du ved, så er der nogle andre, der har startet. Det er ligesom, du ved, den ene ærlige telefonsælger, der findes i Danmark, han skal Præcis. bare sidde, jeg mor, jeg sælger ikke lort så står der en 23-årig serieværksætter, der har lavet webshops, og det hele er bare fucking i orden. Han betaler sin moms og sin ja. skat, og så er der en eller anden psykopat, der har købt en Ferrari på afbetaling og lavet en momskausel. Og så skal det gå ud over ham. Ja. Og det er det samme, der sker her. Altså folk, de får virkelig, altså Kuni får virkelig på munden for andre. Der er nogle Arme kæmpe spadere. Det, det er også irriterende, at de ødelægger branchen sådan nogle landende amatører. Nu sidder han her med et fint koncept, med <laughs> brødkasser, med, hvor man putter babyer ind i, og så kan du lave show med dem. Og så og, med en ring og alt muligt. til at balancere en bold på næsen <laughs> og sådan noget. <laughs> <laughs> Hold nu, så, du selv træt ud. Lige tilbage i, i vognskuffen med dig. Ja, præcis. Jeg har jeg, jeg fuldstændig med på, det er jo helt fucked det her. <laughs> altså det er en fucked up diskussion. Fordi netop, han kan ikke sige, jamen jeg gør det ordentligt. Nej hvor det er sådan, ja, men det er stadig babyer in incubators, for helvede. Altså, det er helt... Det er ikke baby du udstiller. Ja, ja. Præcis. Også fordi virkeligheden er jo faktisk, altså i hvert fald fra 1900 og så 25 år frem, at mange af de her børn ville ikke have haft en chance, hvis ikke der var en fyr, der hedder Martin Cooney, som havde tænkt Nej. et eller andet hjernedødt koncept, ikke? Også fordi det virker som om, at de her sygeplejersker, han ansætter, de tager det her job dødsens alvorligt. Så han gør virkelig alt det rigtige. Også fordi han bemander de her show 24-7 for eksempel. Der, kan, er der nogle andre, de kan godt lige tænke, at vi lige slukker for i aften. <laughs> Møder en <ind> klokken seks. <laughs> okay. Nå, altså. Øh, nå. No. Ja, men det kan godt være, der er åbning og lukningstider for showet. Ja, men, ja. Altså, han har jo døgnbemanding, det er ikke alle andre, der er, nej, nej. det. Uh, og du ved, det kan også klippe i vagtplanen, at du lige... Nej, jeg melder mig syg. Nå, men der er ikke nogen til at tage den. Nå, ja, men så må vi jo se, hvor mange der er der i morgen, <laughs> præcis. Ja, præcis. Det er en sindssyg joke, men det kunne have været reelt, ikke? Ja, ja. ja, og ja. Hvis, det, man hvis man tænker, at det er en syg joke, så, det, det, så lad os bare sige, at det er ikke var en joke. Det var bare reality. Prø præcis. Altså. Jamen, jeg, forhold, jeg, jeg henholder mig til begrebet. Det burde ikke være en ting. Nå, men øhm, denne mission, den her mission fortsætter gennem årtier, no hvor Cooney, han åbner nye standehister her, men også lukker ned, hvis der simpelthen opstår for meget ballade, eller hvis der opstår noget knas af en eller anden art. Det kan for eksempel være, at, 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 at interessen den daler, så der simpelthen hmm. ikke er penge nok jamen, til... at Eller nogen, drift. der kan køre pladerne ordentligt, <laughs> eller... <sådan noget. laughs> Og jeg er kraften hænger hængder. Heden aflovede, det er nu svømme i en morsen også. Farsen også, morsen også, det er sindssygt. <laughs> det er øjlen op i morsen. <laughs> mor, der der ja, hænger halen ud som en lille diller. Ja, så, præcis. Det er meget chokerende, når den falder af. Helt vildt. <laughs> det er et sygt trick. Det er et sygt trick. Nej, men, men det, det er jo klart, at, at det kan jo være at på et tidspunkt, fordi han holder en høj standard, så det er relativt dyrt, det projekt, han kører. Og hvis der så lige pludselig falder nogle udgifter, så er, eller at udgifterne, de, de bliver ved med at være der, men, men besøgstallet falder, så er jeg jo ligesom nødt til at sige, at jeg kan ikke slække på standarden. Nej. Så bliver vi nødt til at lukke ned. Ja. Øhm. Han kan altid få en sponsor ind. Hello Fresh. <laughs> <laughs> Jamen, de går også op i et lort, det er bare spiller det fast. Præcis. <laughs> ja, ja. Også fordi... Meget af det, det kan du tilberede inde i inkubatoren, fordi det er bare lige... Er sådan en raw food oven. Yeah, ja, ja. Det bare lige kartofler ind. Husk at puste på dem. Ja, præcis. Altså, du skal sådan set bare lige sætte den op fra 37, grader til 42, så er den der. Ja, præcis. Nej, men det fede er faktisk, at når han så en gang imellem lukker ned, mm. så kører han fast praksis, hvor han simpelthen forsøger at donere de her kurvøser til det nærmeste hospital. Ja. For at sige, jamen nu har jeg gjort det her noget tid, vil jeg have dem her? Og så vidt jeg kunne finde ud af, så er det aldrig lykkedes ham at få nogen til at aftage de her kurvøser. No. Og til. Selvom han giver dem gratis? Ja. Yeah. What? Og i øvrigt har uddannet sygeplejersker til vidderligt at gøre det her. Yeah. Så han er sådan, her er i øvrigt en, altså et ambulatorie præcis til det her problem, jeg løs, altså, som I kan løse yeah. i dag. I kan få en all-in-one løsning, free of charge. Og så er de sådan lidt, nej. <laughs> og det er bare for at sige, det understreger ret desværre alt for godt, hvorfor det her det er et, prof et kæmpe problem. <laughs> de får det vidderligt serveret. Nå, men øh, vi er efterhånden ved at være fremme ved 1930'erne, mm. hvor der så småt øh, begyndte at være noget medvind for Kunia og hans projekt. Okay. Fordi fedt. selvom den her ting stadig er, er herskende, ja. så har den flyttet sig lidt. Ja, den er, jeg, er kommet over på den anden side af sundt, lad os sige sådan. Ja, præcis. Hvor den, ikke var, <laughs> hvor den ikke var før, så er den der nu, Æ, og folk kan godt se så småt, at der er måske nogle takter der som ikke er så fedt. Nej, det kan godt være, at, at vi skal holde livet i baby alligevel. Præcis. <laughs> men det har jo så også hjulpet, at kunne i løbende har bevist, at de her børn, de faktisk overlever. Mm. Og at de bliver, hvad man siger, meningsfulde medlemmer af samfundet. Også fordi han har jo gjort det her i 25 -30 år. Ja, ja, så, så nu, de jo, nu, begynder der at være anden generation. Ja, ja. Øh, du ved bare, at der, ved, der, kommer nogle avisartikler, hvor der sådan står en voksen mand ude på sådan en incubator, og sådan peger på den sådan, ja, jeg lå derinde engang. gang Og det, er sådan, ja, ja. Og det, her, det er min søn. Præcis. Blandt andet så organiserer han i forbindelse med verdensudstillingen i Chicago i 1933 en reunion for nogle af de børn, som han simpelthen har, altså, som har været igennem kurvøserne. Okay. Og der møder 41 personer op med deres mødre. Ja. Øh, som ellers med stor sandsynlighed simpelthen ikke ville have været levende hvis ikke det var for for Cooney, og så hans Han smager Julian Hess. Hess har også udgivet løbende artikler, øh, hvor han simpelthen altså videnskabelige artikler, hvor han simpelthen har behandlet det arbejde Kuni har lavet, og kan derfor også tydeligt, hvad man kan sige overfor den medicinske mm. verden, simpelthen bevise at det her sat op, det virker, der er en sammenhæng det æder man også noget af en reunion. Altså, ja. Det er det der med sådan, nu har jeg har været til sådan noget gymnasie-reunion, og jeg har været til folkeskole-reunion, og der har man jo ligesom nogle fælles minder og ting, man ligesom kan tale om. Ikke her. Du, du har meget lidt at tale om, hvor det er bare sådan, har du også været inde i sådan en? Ja. Nå. Men det er også godt værd altså noget. Nu ikke? Altså, og nu, og nu kører du gaffeltruk. Ja, du, du har ikke skid at snakke om derudover. Nej. Men øh, det har det er altså heller ikke, altså det har, det, det vist sig, at det virkede. Det har også været ret dyrt. Fordi i 1933, med den her verdensudstilling, der satte sig Cooney nærmest til butikken. Han lavede en Elon Musk, oh, og satte yeah, sig hele piksen. Yeah. Fordi han bruger hvad der svar til cirka 10 millioner nutidskroner på at bygge en decideret facilitet, hvor han vil vise de her kurvøser frem for hele verden. Og så showroom. Ja. Bill er sin øh, lærermester tilbage i Tyskland, Dr. Baudin, fra yeah. øh, tilbage i 1896. Og så kører han ellers det her show. I øh, de to sommer... Det, store kuvøse, det, er, det, helt, store, store det er det store Kuveuse-show. Det er det store Kuveuse-show. <skrælde> og det kører han altså de to sommer, som den her verdensudstilling den varer. Og det koster ham nærmest alt, hvad han har. Altså, hele hans private formue bliver decimeret oh. for at lave det her. Men det virker. <laughs> Kun må sælge diamantringen, og så præcis. kan hun ikke lave sit fede trick. Nej, for det virker ikke med messing. Præcis. <laughs> for for allergi bare... er det lort. <laughs> ja, ja, Præcis. Også fordi der kommer ikke bare folk udefra for at få et billigt grin på den her stand længere. Fordi nu er der jo, hvad kan man sige, nu, nu er det jo et anerkendt verdensudstilling, mm. så der kommer folk fra hele verden, der kommer læger, der kommer embedsfolk, som godt lige pludselig kan se, at altså, de kan se ud over den her forskruede søvd mm. som ellers har haft ja. sin sejrsgang. ikke? Og i kølvandet på den her verdensudstilling, der begynder flere og flere byer simpelthen at arbejde med initiativer for at begrænse barnedødelighed. Okay. Primært ved hjælp af kurvøser. En af de første byer, det bliver simpelthen værtsbyen Chicago, hvor byens top inden for sundhedsområdet flere gange besøger udstillingen, snakker med Kuni og simpelthen får en indgående forståelse for konceptet. Øh, derfor forstår man også derfor, derfor, forstår de også, at det jo altså ikke handler om, at de her børn det er små svæk... Derfor forstår de også, at det her det altså ikke handler om, at de her børn er små svikling, der er en belastning for samfundet, men det handler om børn, som vidderligt måske har banket kælderuden ind for et par uger for tidligt, ikke? og så som egentlig bare skal have hjælp til at lære at fucking trække vejret, og alt det andet, der ja, følger ja. med at være født for tidligt. Også fordi, der, jeg går også ud fra, at man får en større forståelse for, hvorfor man føder for tidligt. Der kan være alle mulige. Ja, han, er, og... han, ligger, han ligger ligesom, hvad kan man sige, ja, det, det, er en hel udstilling. Han gør et, mm. et, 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 et decideret stykke arbejde her, for at have, også have fødselslæger og alle mulige andre inde til at forklare, hvad det er, der sker. Ja, ja lige præcis. Det går ikke helt så glat andre steder, fordi der er i hvert fald kilder, der peger på, at der på flere øh, af de andre udstillinger, han er på, men også på den her verdensudstilling, er en decideret eugenik stand, Okay. Så vidderligt ligger et par, altså der er en tyresbåd imellem, og så er den der. Ja, okay. Og så sætter de noget vildt saft imellem ja, også. Præcis. <laughs> ja. Og det, er også bare, det, det siger også bare noget, altså det, det er rimelig fucked op, at der er to koncepter, ikke? Altså, jeg vil hellere have en tyresbåd som nabo. Altså ja, det stinker gammel for tyre, <laughs> men det er også lidt lækkert, ikke? Altså, søvdevidenskabelige assholes, der prædiker hjemmestrikket teorier. Fucking ufede naboer. Altså, du kan bare spørge, vi manden kan snakke. Altså, de ved det. De fucking ved det. Ja. Nå, men uh, heldigvis, så har tiden og Kunis mange udstillinger, og så de her løbende studier, som jo har bevist, at det faktisk virker. Mm. Ja, tallene taler jo for sig selv. Præcis. Det gør simpelthen, at de her plapperne stemmer nede fra eugenikboden. De bliver fjerner og fjerner i takt med, at kuvøserne, de vinder løbende indpas på forskellige hospitaler mm. og fødeklinikker rundt omkring i USA. Har du ikke også tænkt på det der med sådan dem, der tit taler for sådan noget eugenik, og sådan, altså, folk der er nazister nu om dagen og sådan noget, ikke? Altså, at det er tit det der med sådan, de ser jo sig selv som The Master Race. Ja. Har du set den? Ja, ja. Altså, det er, ikke, det er vi... ikke... master over noget som helst. <laughs> Nej, jeg skulle de sige, det tændes på... Det på Master Race, det er PC Master Race. <laughs> <laughs> ja, det, det, er sådan noget... Altså, der er et genialt subreddit, jeg mener bare, den hedder Master Race, der bare er billeder af moderne nynazister, og så bare, altså, hvor det er bare sådan... Altså, har du nogen tænder tilbage? Ja. Hvordan kan du på nogen måde være repræsentant for, for the master race? Jamen det er fordi, at han har fundet ud af et løsning, det er at spise blødmad. <laughs> ja, det er en der for under for mennesker. Jeg kan ikke huske, hvem fanden det er, vi har snakket om, men vi har snakket om en på et tidspunkt, som mente, at på et tidspunkt, så begynder vi at miste alle vores tænder og alle vores hår. Fordi det er simpelthen en naturlig udvikling. Har vi talt om det? Ja, det har vi. Jamen, det er nævnt som en bi -bi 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 bisætning oh. i noget andet. Jeg kan ikke huske, hvem fuck det er. Jamen, det er en eller anden forskertype. Nå, men øhm, i mange tilfælde, der bliver de her kuvøsers indtog simpelthen direkte afledt af, at der er læger eller sygeplejersker, som har set dem virke hos Kuni mm. og i hans udstillinger. Og det må også have været en stor sådan, tilfredsstillelse for Kuni. Ikke? Altså, det tog bare 30 år, og ja. han lige nu skulle udholde og høre på, at han er altså, børnemishandler, svæklingereder og børneudbytter. Men ja. udover uh, det, så har det været super fed tur. Ja. Altså, det er virkelig, altså, han har virkelig kæmpet for at holde det her. han, hvor han, hvor, fandme, han, han har, har fået noget hate med på vejen. Præcis. Chicago bliver som sagt den første by med officielle politikker på området, men igennem anden halvdel af den 30'erne, der kommer flere og flere byer simpelthen på. Og det kan fandme også ses på statistikkerne, fordi hvor børnedødeligheden før var 85%, så kommer vi altså generelt set ned og slik omkring 15. Okay. Efter, altså, når vi rammer sådan noget 39, cirka. Ja. Og det er jo vildt fra den ene yderlighed til den anden, ikke? Det må, ja, det, ja, det må man sige. Ja, på det her tidspunkt, der, der kører han stadig sine shows, blandt andet på Coney Island, hvor de her børn de jo bliver passet gratis. Mm. Så der er stadigvæk hvad kan man sige, en, et incitament til at gøre, der, at gøre det der, i stedet for på hospitalerne, fordi der skal Følgen jo betale for behandlingen. Ja, yeah, ja. Yeah. Øhm, og der er ret meget søgning på det her fra forældrenes side. Altså, de vil rigtig gerne, også fordi man kan sige, at han har gjort det i så mange år, at folk stoler jo på ham nu. Altså, mm. de stoler på, at, at Dr. Kunis produkt er ret godt. Så forældrene har ikke længere et problem, eller de har i hvert fald ikke, de har let ved at overlade deres tidligfødte børn til ham. Men på besøgstallene, der begynder det lige så stille at, ja, nu, at falde man, ind Nu er man ved at se, at Lige ja. præcis, fordi på en eller anden måde, så bliver Kune jo offer for sin egen succes. Altså hans strategi var at udbrede kuvøsen, og det har jo så virket, <laughs> ud over... Til, til sådan en grad, hvor alle har en fucking kovøse. Præcis. Og han begynder også at høste anerkendelse for det, men, men penge, det er ikke så meget. Fordi han har jo ikke patent på ideen, Nej. hvorfor folk så typisk kommer, så sætter de ham over skulderen, og så bygger de selv, eller køber kuvøserne hos konkurrenterne. Okay, fordi han, ja. så vidt jeg forstår, så begynder han også lige så stille at sælge i, i, i op igennem 30'erne Og det er en vild nok gift shop at have, så på vej ud, så... Øh, <laughs> skal, skal du have en selv? Øh, kom godt, James skal du have en med hjem? Præcis. Nej, men altså, det betyder, at selvom der opstår et ret stort marked for at sælge de her kuvøser, som han har jo har skabt, yeah. så er det ikke noget, han mærker synderligt på bundlinjen. Det simpelthen fordi, der opstår virksomheder, som gør det bedre og hurtigere end ham. Fordi de jo ikke skal drive et kuvøseshow. Nej, klart. Altså, de behøver ikke at have fyldt i deres kuvøser for at sælge dem. Um, og det betyder også, at vi når frem til 1943, der kommer den her dualitet mm. virkelig til at træde tydeligt frem. Fordi det bliver året, hvor det store hospital Cornell Hospital i New York. De simpelthen åbner en helt ny, komplet børneafdeling, hvor Cooney og Hesses idéer skinner fuldstændig tydeligt igennem. Blandt andet ved, at de har en masse kuføser. Fedt. Og de har sat deres spor på det her felt, men det bliver også samme år, som Kuni's ikoniske udstilling på Coney Island, den simpelthen er nødt til at lukke. Okay. På grund af på interesse. Jamen det er jo også, man kan sige, den har måske tjent sit formål. Ja, problemet Selvom er jo... Det, det altså nu starter vi med at tale om at det er en syg idé, men på en eller anden måde har den jo haft en kæmpe effekt. Ja. Øh, positiv effekt og ligesom har at demonstrere ja. det, øh, fordelene og det fede i øh, i ikke? Præcis. Øh, så på den måde kan man jo sige ja, det har måske det det, det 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 er super mærkeligt, men det, det har jo haft det har tjent sit formål og lykkes med det og nu har det måske også lidt udtjent det formål på ja, en eller anden måde, ikke? Det kan man sige. Øhm, og den her lukning, den rammer faktisk i personligt rigtig, rigtig hårdt, i og med, at han for år tidligere i 1939, da der var verdensudstilling mm. i New York, brugt, han lavede Nidon igen, brugte alle sine sparepenge på at lave en stor båd ligesom i Chicago. Yes. Og øhm, det virker. Det er også det, der er med til at få New York, altså New Yorkerne til ligesom at købe ideen igen. Det får flere byer onboardet til det her koncept, men han får ikke noget ud af det økonomisk, simpelthen fordi han ikke tager en træ 1929. ja fordi det er primært billetindtægterne han, han tjener på. ja præcis og det betyder at han altså, han er gået over fra en øh, hvad kan man sige? han er gået fra en, en fast model til en, mm -hmm. en form for tier model ja. hvor at, øh, det er en suggested price altså folk de kan donere hvis de synes ja, okay. hans arbejde er fedt. yes han er gået fra fra og så over til øh, tier. Til tier. <laughs> præcis og øh, det betyder jo ligesom at, at, øh, at han er meget mere afhængig af at folk der ser hans udstilling, de øh, vil støtte ham mm. er af deres egen gode vilje og der er jeg bare nødt til at sige, hans tier støtter markant ringere end vores. Okay. Fordi han får ikke ret mange penge øh, no. med, med sig. Og Hvor det er mange specialafsnit laver han til dem? <laughs> ja, ja, nul? Han, han, har nul. Et, han har et specialafsnit, det er det her med alle babyerne. Det var det. <laughs> en specialsinger-afsnit, ja. Præcis. Men øh, det efterlader ham simpelthen på randen af konkurs efter den her verdensutstilling. Åh oh, nej. Og der flere af hans store setups, blandt andet i Atlantic City og til sidst Coney Island, Det må lukke, så slår det simpelthen bund ud af hans økonomi. Så nu har han simpelthen hjulpet tusindvis af børn ifølge nogle kilder måske op imod 8, måske endda mere end det, 8.000 børn, mm. med at overleve. Wow. Så er han broke som resultat af det. Jamen, det er jo den typiske historie. Det der med dem, der sætter størst impact, det er tit dem, der ender med at dø på gaden. Præcis. Ja. Og det betyder også, at de sidste år af hans liv, der lever han altså sådan rimelig sådan halvfattigt, no. og en meget sådan tilbagetrukket tilværelse. Han rejser videre i 1950, men efterlader simpelthen et gigaftryk aftryk på verden, i form af tusindvis af børn, hvis liv vidderligt kan tilskrives hans indsats. Sindssygt. Ikke hans opfindelse, mm. men det, at han rent faktisk satte sig på konceptet. Ja, han er blevet sådan lidt en form for, øh, hvad kan man sige? Ja, fordi han opfinder ikke kovøsen. Han, han formår bare at udbrede den på en eller anden måde. Ja. Præcis. altså, han er sådan lidt en knivsælger på, på, den vis, at du ved, han har ikke opfundet kniven, men fuck, han er god til at sælge den. Præcis. Altså. Og det er også bare fedt, ikke? Det er en mand, som kun måske var læge, som får en fuldstændig sindssyg idé om at udstille børn i livsfare, for at redde deres liv, mm. og så fucking lykkes med det. Ja. Yeah. Det synes jeg er magisk. Det er fantastisk. I alt så bliver 1.000 og 1.800 børn simpelthen reddet gennem de her udstillinger, øhm, som jo altså ikke kun sker fra Martin øh, Kunis hånd, men også spreder sig tilbage til Europa. Øhm, jeg fandt faktisk en kilde, som nævnte, at omkring 80.000 børn mm. er blevet behandlet i kuvøser i forbindelse med udstillinger imellem 1896 og 1944. 80.000? Ja. Wow. Ja. Og langt størstedelen af dem er jo så overlevet. Ja, jamen det er dem, der har overlevet. Det er dem, der har overlevet. Okay. Ja. Og man kan sige, selv hvis det tal er halvt så stort... Så er det stadigvæk flot. Ja, så har jeg altså reddet ja, ja. virkelig, virkelig mange Det er mange virkelig imponerende. Hold da kæft. Og det var simpelthen historien om Dr. Martin Cooney og hans inventorium. <laughs> <Dr. Måske. laughs> doktor måske. Måske dr. Undskyld. Måske Dr. Martin Cooney og hans øh, infantorium. Vild historie. Tak. Som jeg aldrig... Jeg, jeg, da vi startede podcasten, havde jeg ikke forestillet mig, at vi, skulle starte, at vi nogensinde skulle komme til at tale om, hvordan kuvercer egentlig bliver til. Fordi jeg har altid bare tænkt, at sige, det er sådan en stor kasse. Præcis. Øh. Men øh, det er faktisk sjovt, fordi det er faktisk et, et lytterforslag. Ja. Og det er et lytterforslag fra en lytter, vi kender. Nå. Gorm Branderup. Gordon Branderup, ja. Vores, øh, vores gode fotografkollega. Altså world class fotograf. Mm. Scenebygger. Ja. Podcaster. Øh, far. Hva? Han var tidligere en del af den due, der hed Skæg og Ballade her i, i Aarhus. Og i dag der driver han podcaster.dk og var for eksempel med til at sikre, at vi kunne komme til at optræde i et opustet telt ja. på Aarhus festu. Ja. Så uh, tusind tak for historien, Gorm. Fuck, vi, ja. Der ryger en mulepose sted til dig. Det, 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 mindre kan selvfølgelig ikke gøre det. For den her fucking vanvittige historie. <laughs> og det var virkelig sådan, altså, det var det, jeg siger, det var altså en rushebanetur, fordi du starter helt nede i koldkælderen, ja. og det bliver bare ved med at være i koldkælderen. Det er meget mørkt i starten. Ja, ja. Og så lige så til så bliver det fedt. Så bliver det rigtig fedt. Øhm, og så bliver ned til sidst, fordi han fitter lidt smadret af en <laughs> økonomi, fordi han gerne vil udbrede det. Men det er også det, der på en eller anden måde gør, at det er ret uselvisk øh, setup, han kører. Men, det kan øh, jeg men ja, tak for forslaget til, til vores gode ven, Gorm. Nå, og ja. øh, hvis du derude sidder og har nogle forslag til historier, du gerne vil høre, så send dem endelig ind til os. Vi tager ja. imod med kysshånd, og vi har endda, vi har fået en kone til at udvikle et system, hvor vi ligesom kan... Søge i det. Søge i det og sortere i det. Øh, og jeg arbejder lidt på, at vi skal have et system op, som gør det lidt nemmere at sende en forslag ind. Så ja. med vores typiske tids tidsfrister, så kommer det nok en gang i 2027. Præcis, og sådan noget. ligesom alle de historier, som du har foreslået i år. Ja, lige præcis. Det tager en 3-4 år for den her igennem maskinen. Ja, ja. ja. Men øh, det var historien, vi skal jo have den refereret på. Eller, vi skal have den... Det var historien, og vi skal jo have, have den placeret på vores uh, vanvidsbarometer. Vi har vores fem kriterier. Vildskab, lolfaktor, en fjulse, uh, <laughs> uniqueness og ekstra spice. Ekstra spice. Fuck. Det er første gang, jeg har fucket op. <laughs> uh, på den måde. Ej, det er, det er ikke første gang, jeg har fucket op. Ej, nej. Det er Men vi har været 50 50 rigtig gode til at klippe det ud de andre gange, ikke? Ja, ja præcis. Men uh, Peter, hvor vildt synes du historien om Dr. Cooney og hans små... Uh, hans, lille, hans lille bitte miniput udstilling? Altså, jeg... jeg synes, det er ret vildt, han på den måde formår at får den her idé ja. på, på, den her McDonald's franchise-agtige øh, sæson, Så og det synes jeg er ret vildt. Jeg synes, det var lidt vildere, hvis han selv havde opfundet den også. Ja. Øhm, men, men jeg synes, han er ret vild. Også fordi, at man kan se, at han er over nogle ret store stemmer på det her tidspunkt i, i det her eugenik. Ja. Øh, den her økonik tosse yes. øhm, så jeg vil godt give ham, jeg vil godt give ham en syver. Okay og jeg er lidt højere op. Jeg synes, det er en 9 er. Mm. Fordi jeg synes simpelthen, altså, altså man kan sige, karakterudviklingen og arken i det her, er bare sindssygt. jeg vil også sige, at da, da, du startede med at sige, at vi skal snakke om døde børn, så var sådan, åh, oh, fuck, det bliver en hård en i dag. Sikkert en men, tirsdag. <laughs> men det er også bare, heldigvis, så det handler mere om i, levende børn. I, tak, takt med, at dødelighedsretten, eller hvad kan man sige, overlevelsesretten, den er steg øh, i grafen. Så er steg i grafen for god stemning også. Her ja, viben, den følger som en overlevelsesretten. det Så er der lol-faktor. Ja, altså... Jeg, synes, jeg, vil sige det sådan... Det er jo ikke har -ha sjov for mange børn, der dør. Ja, men jeg synes jo, at... Jeg synes jo, der er nogle sjove elementer lige. Ja, ja. Altså, fordi jeg synes, den har det her med, at... På en eller anden måde, så kaster den sig over et super vanvittigt koncept, der så ja. viser sig rent faktisk oh. at virke. Ja, ja. Øh, ja der man, er noget urkomisk i det, ikke? Og man altså. kan sige, hvad man vil om det er nu om dagen, men... Jeg kommer til sådan set til at tænke på, hvordan fuck skulle man ellers have solgt det? Ja, ja. Altså, jeg kom til at sidde, sådan, ja. med, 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 mens du det, kom til at, sådan, og, og overveje lidt, så, Nå, jamen, hvad, hvad, skulle han ellers have gjort? Han har jo nødt til at have et eller andet at præsentere. Ja, og han har også nødt til at have en, en form for, altså en indtægtskilde ja. på det. Fordi, også fordi han sætter sig relativt dyrt ved at sikre, at de overlever, fordi han ansætter så mange sygeplejersker, også og til sætter relativt store krav til dem. Altså, ja. jeg tror sgu ikke 3F, de vil acceptere, at du skal ja, bruge din bryster på arbejde. Nej. Nej, altså, det må, nej, det må man jo bare heller ikke længere. Nej, det ja. tror jeg, du skal over i en anden øh, farforening. Her er hun med vildt ikke navn. Ja, jeg vil godt give den 7. Jeg er på en 8, og jeg synes, det er crazy. Altså, jeg synes også, det er sjovt. Fordi det er så sådan... Jeg kan, lide godt lide, lide. Jeg kan også godt lide diamantringtrækket. Det, synes, Æh, jeg, det synes jeg også. Altså, det er sådan lidt... Øh, ja, så var den der, så var den der ikke. Se, hvor ja. lille han sammen er. Ja, ja. Det er nærmest, som om han ikke han det nærmest ikke vil overleve. Samtidig er det noget dybt ja. idiotisk over Eugenik, der på en eller anden måde er på sådan et helt hvis ikke det var fordi, det var så sygt, er det enormt komisk. Ja. Altså, den der, den der flawed logic, synes jeg altid, er, er enormt underholdende. I, ja, ja, præcis. I det også, Men også fordi, han modbeviser det. Ja. Vidderligt. <laughs> altså i hvert, fald, i hvert fald det, de griber fat i. Ja, ja. Jamen, de kan jo klare sig selv. Øh, nej, men øh, det er der mange mennesker, der ikke kan. Det er der, det kan de fleste er fleste babyer, ikke? Nej, præcis. præcis. Jamen præcis. Ja, fordi du, hvis du efterlader, hvilket som helst andet barn, det... der lige er født, det, mm. Det er det, jo det, jeg godt kan lide. Altså, det, ja, ja. det, jeg synes, der er, der er komisk i den her logik, det er det der med, de sådan hvor kæft, de babyer, de er svage. Hvor det er sådan, jamen alle babyer er svage. Har du prøvet at slås med dem? Du vinder hver gang, mand. <laughs> altså, så. Jeg vil faktisk nærmest øh, prøve anderledes at sige, <laughs> har du prøvet at slås med dem? <laughs> ja. Nå, vi skal have indflydelse. Og der synes jeg faktisk, at han, han scorer ret højt. Ja. Altså, øh, jeg, jeg læner mig lidt op af en syver igen. Ja, ja, ja Æh, jeg er lidt højere op. Ja. Fordi det er mange børn. Det er det. og det. man kan sige sådan, at over, en, over en, bred kamp, så er det rigtig mange børn. Så jeg, er jeg faktisk... Ej, jeg er også på en tjur. Jeg er også på en Det er faktisk meget passende. Og så har vi jo så uh, uniqueness. Altså, problemet er, at der er mange, der prøver. Ja. Der er mange, der forsøger. Men det er jo, ikke en, det er jo ret få, der lykkes. Ja. Og det synes jeg, han skal honorere os for. Og yes, jeg, tror, han lykkes, fordi han har en tilgang til det, der rent faktisk handler om, nu skal jeg til sit dyrevelfærd først, men altså, det er, men det er jo lidt... Det er, det er, det er, det er det, men det er det jo lidt, altså det er jo velfærd, så altså, det handler om at prioritere babyerne først, og så ved jeg godt, der er sådan noget, noget sideshow-agtigt noget, hvor de jonglerer med nogle babyer, og babyerne de der klapp i takt og balancerer bolde på næsen og, og, og sådan noget, ikke? Men, men man siger, det er grundlæggende basale behov er der fandme ikke... Øh, øh, der kan du ikke sætte en øh, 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 finger på det. Og nej, det der er der så skræmmende ved det her, fordi det er sådan lidt... Jamen, prøv at, vi prøver bare at køre en, en neonatal, neonatal afdeling her. Det er stadig sea world, Men, yeah. det er stadig, men, men vi, er, vi mener det. Ja, yeah, ja. Helt 100. Yeah. Øhm, jeg, synes, det, jeg synes, det er svært. Ja, fordi... Altså, jeg, jeg faktisk, jeg kan mærke, at det er en femmer for mig. Ja, yeah, fordi jamen, jeg den skal er, til at sige seks, så jeg vil godt give den seks. Ja, men jeg er stadig på en femmer. Du er stadig på en femmer. Ja. Det er også helt i orden. Okay. Difference of opinion, det er selv vi gør det Og så har vi jo så extra spice Jeg er nødt til at sige det, jeg synes det er en tier, Og det er simpelthen mm. fordi det er så Så grundlæggende sindssyge ting Ja. Det rammer alle de rigtige bokse for det mig er, Det er jeg fuldstændig enig i Plus at, at igen udviklingen Man starter med at have meget lidt sympati for hans sindssyge plan Og så, og så, det, så vender den Så ender det faktisk med at være en halv god idé Og det er stadig dybt Dybt, dybt uetisk mm. Fordi du kan ikke gøre det her du nej, nej. må ikke gøre det her, men jeg er glad for, at han gjorde det. Det er fucking vildt. Ja. Det er mega fedt. Det er faktisk, det er jo fordi, vi har, det er lidt, altså, det, uden sammenligning i øvrigt, det er jo det, jeg kan huske, vi har tidligere snakket om det her med sådan i, i private sammen. Ikke, ikke private, det er ikke sådan noget, vi mødes og snakker om, men sådan, når vi har diskuteret historier, det der mm. med for eksempel videnskabelig, altså viden, der er opstået baseret på noget dybt uetisk. Ja. Altså et godt eksempel, det er jo eksperimenter under 2. verdenskrig. Mm. Altså hvor man tænker, at vi ved super meget nu, fordi at der er nogen, der gjorde noget, som man aldrig må, skal eller bør gøre. Ja. Det er ligesom, at øh, grunden til, at vi ved så meget om, hvordan, hvorfor vi får huller i tænderne af sukker, er jo fordi, at man i Sverige, der stopfodrede du nogle øh, udviklingshemmede på, på et hjem med, med slik, og så så, så fordi de havde sådan stik og tænder, og så sad du sådan til og overvågede, hvad der skete. Ja. Det er jo en historie, vi godt kunne dække ja. på et tidspunkt, fordi det er en fucking vanvittig, et vanvittigt eksperiment. Ja. Nå, vi er inde på 76. Det synes jeg er meget, meget sigende og meget, meget passende. Ja. Så øh, det var historien. Ja. Tusind tak for historien. Selv tak. Og tusind tak til dig, der har lyttet med. Tusind tak til alle jer, der støtter os på 10'er. Der er en 350 stykker af jer. Det er vi rigtig glade for. Øh, jeg har fået sat det op på den måde, at nu, når man skriver sig op til 10'er. Øh, vi har jo tidligere udgivet en masse øh, eksklusive afsnit. Jeg tror, vi har udgivet to, tre, to, to, tre. tre stykker. Ja. Øh, at nu, når man skriver sig op på 10'er, så i den velkomstmail, du får fra Thier, så er der simpelthen et link til en dropbox, hvor du kan finde alle de her. Uh. Øh, og hvis man har været 10 og længe, så er det afsnit, du har fået før. Ja. Øh, så der er ikke noget nyt der, men for en god ordens skyld, så sender jeg lige det her link ud til alle, der er skrevet op nu. Fedt. Øhm, så det er bare for at sige, at nu hvis du skriver op på 10, så får du altså faktisk en lille sign-on bonus. Ja, ja, der er alt muligt fedt. Sådan en delfin, der bliver festet og alt muligt. Ja, ja. Så det er rigtig hyggeligt. Ja. <laughs> det er de gode. Vi gemmer benen bag betalingsmuren. Ja. Men ellers så, så vil jeg bare sige uh, tusind tak til alle jer, der har forudbestilt vores bog. Alle 600-700 af ja. jer. Ja, ja, det er fucking vildt. Jeg tænker, at vi kan, vi kan sælge så mange af, af et produkt, som... Ja, jeg ser et billede af den, det er det. Ja. Øhm, Tusind tak til jer, der har købt billetter. Vi håber, at øh, I både vil købe billetter og bøger til, til en anden julegave. Ja. Yeah. Øh, anmeld den endelig ind i de forskellige apps. Giv den fem stjerner, hvis du synes, den har fortjent det. Du må også godt give den fire stjerner, eller tre stjerner, eller to stjerner, eller en stjerne, hvis du synes, den har fortjent det. Husk at øh, skrive det på en pæn måde, fordi at... Øh, så bliver vi så glade nede i mausen. Der er ja. ikke noget mere nede end at læse ind på internet, og nogen, der synes, du er en klovn. Øh, og hvis du synes, vi er nogle klovne, så skriv det til os, fordi så får du en en sød mail tilbage om, hvad kan vi gøre anderledes, og det vil vi altid gerne blive klogere på. Og vi løser jo ved igen i næste uge, ja. samtidig samme sted. Indtil da må du have det fantastisk. Ja. Som en lille baby i en kuvøse. Mm. Lunt og lækkert. <laughs> ja. Og lige, lige lidt presset også. Lidt presset. Lidt, presset. lidt, presset. lidt overvagt. Ja, lige lidt. Præcis. Hej! Hey.